I Untitled fortæller Louise Madsen for første gang sin historie, som hun har oplevet den. Om ungdomslivet i København, tilværelsen som en af Danmarks største influencere, venner, men også om den voldsomme hate på de sociale medier, som ændrede hendes tilværelse. Untitled er også Louises samling af alt det, der inspirerer hende, og som hun ikke sætter titel på. Tegninger, lyrik, citater og fotografier. Det er Louises scrapbook med alt det, der betyder mest for hende. Det er Louise Madsen bag facaden. Untitled. Louise Madsen bag facaden. Skrevet af Louise Madsen og Pil Ingerslev i 2018. Udgivet ved People's Press. Du kender Louise Madsen. Det er mig. Mit navn er Louise, men I må gerne kalde mig Lou. Som mange andre går jeg i gymnasiet, hænger med mine venner og går til fester. Men mit liv er delt i to, kan man sige. For jeg er også influencer på de sociale medier, og måske kender du mig derfra. Denne bog handler for mig om at inspirere og om at give udtryk for alt det, jeg er optaget af. Den handler om alt det gode, men den handler også om, at jeg kan få lov til at fortælle min historie, som jeg har oplevet den. At jeg kan stå frem og være den, jeg er. Måske vise jer en side af mig, som I ikke kender. Og måske er jeg så heldig, at jeg kan hjælpe andre til at ture det samme. Den sværeste kunst af alle, rigtigt og helt ind til benet, at være sig selv. Totalt og helt adeles den bedste version af en selv, der findes. Vi er alle sammen en hel verden i os selv, og vi er alle sammen fyldt med potentiale. Vi fortjener alle sammen kærlighed. Det er, hvad denne bog handler om. I Untitled har jeg samlet alt det, som inspirerer mig, og som jeg ikke behøver at sætte nogen titel på. Mine tegninger, min lyrik, mine citater, løse tanker, fotografier. Det er en slags scrapbook. I bliver inviteret ind i min hjerne, og jeg fortæller jer om de tanker og oplevelser, jeg har holdt for mig selv indtil nu. Denne bog er ikke skrevet af et voksen menneske, der tror, hun ved noget om ungdomskultur. Den er skrevet af mig, en 16-årig pige, fra mit synspunkt. Jeg glæder mig til at vise jer mit univers. Kom med. Knus Lou. Starten på YouTube for mig. Jeg har altid haft en passion for at filme og fotografere, og jeg har altid været meget kreativ. Jeg springer ud i ting, jeg gerne vil, og sådan var det med YouTube. Da jeg var 11 år, var YouTube slet ikke en ting endnu, så jeg sad og så amerikanske YouTube-videoer og forstod egentlig ikke mere end et par ord, men jeg lurede, hvordan de filmede og hvordan deres stil var. Min første video var et hårdt forstrøget, og jeg var helt oppe at ringe, da jeg fik 2 visninger, som jo sikkert bare var mig selv. Det var så fedt og specielt, kan jeg huske. I dag laver jeg ikke hauls og den slags mere, men jeg synes, jeg har fundet mig selv i vlogs, hvor jeg filmer min dag, eller i budskabsvideoer, hvor jeg kommer ud med det, jeg har på hjerte. Jeg elsker, at jeg kan udtrykke mig kreativt, og at jeg kan komme ud med budskaber til dem, der har brug for at høre det, jeg har at sige. Der er så meget støj, men en gang imellem er der nogen, der siger lige det, man har brug for at høre, der hvor man er, og det er simpelthen det bedste. YouTube er jo egentlig benhård business, men det er det ikke for mig. Jeg tænker ikke i målgrupper. Jeg går ikke op i, hvor mange visninger, likes, subscribers osv. jeg har, men jeg går op i, at mine videoer inspirerer andre. Jeg elsker det jo selv, at finde inspiration og hjælp i andres erfaringer, og det er det, jeg gerne vil give videre. YouTube er det medie, som jeg ser som et skæve frirum, hvor jeg kan få lov til at være kreativ, og hvor jeg deler min passion for fashion, stil og kunst. Jeg laver videoer om mit liv, og jeg håber, folk ser dem og finder inspiration og støtte til deres hverdag, og måske engang imellem til de store spørgsmål. Min Instagram hænger meget sammen med min YouTube-kanal, men det er så selvfølgelig bare i billedformat. Det er mit offentlige fotoalbum, som jeg vælger at dele med mine følgere. Her kan man hente inspiration til outfits eller steder, man skal besøge. Såsom små hyggelige caféer, jeg finder i de københavnske sidegader. Jeg vil ikke lægge skjul på, at jeg elsker Instagram. Det er, at man kan gå ind på andre profiler og se, hvad de render og laver. Instagram er fyldt med inspiration. Min Snapchat er til dem, som virkelig gerne vil følge med, for det er mit uredigerede privatliv, jeg sender ud der. Det er videoer fra, når jeg bare hænger ud med mine venner og slet ikke er på. Og jeg synes, det er vigtigt at vise, at jeg bare er et normalt menneske ligesom alle andre. Min bog, mine ord, mine billeder, mit liv.
Kærlighed og venner. Det er jo det, det hele handler om for os alle sammen. Det er ikke altid nemt, hverken det med vennerne eller kærligheden, og jeg synes, jeg har gjort mig nogle svære erfaringer med begge ting. Jeg startede min konfirmationstale med disse ord. Her forleden spurgte jeg mig selv om, hvad kærlighed egentlig er, og lige der var det lidt svært at finde et konkret svar, men når jeg står og kigger ud her, ved jeg, at det her, det er kærlighed. Og så begyndte jeg at græde. Når jeg tænker kærlighed, forbinder jeg det med, at man holder af og elsker sin familie og sine venner. Jeg elsker min mor og far, men jeg tror, at kærlighed er et kæmpe begreb, som man lige skal lære at kende og håndtere. Det med at elske er på en måde stadigvæk en fjern ting, jeg endnu ikke føler, at jeg har fundet. Heldigvis er jeg ung, så det oplever jeg vel på et eller andet tidspunkt. Selvfølgelig kan det også betyde noget med at have personer, man klikker med omkring sig, og det vægter jeg også højt med mine venner. Jeg tænker ofte tilbage på de mange lange sommeraftener eller de korte vinterdage, jeg har tilbragt sammen med mine venner. Det havde jo slet ikke været det samme, hvis jeg ikke havde haft folk, jeg holdt af og omvendt omkring mig. At sidde en juni aften, hvor alle er i sommerstemning og lige har fået sommerferie. Vi sidder alle sammen rundt om bålet, selvom det stadig er lyst og varmt. Duften er der, stemningen er der. Men jeg har også gjort mig nogle hårde erfaringer, og det er virkelig gået op for mig, hvor svært jeg har ved at elske og stole på personer. At elske og sige, jeg elsker dig, er noget, som betyder sindssygt meget mere, end hvor nemt det lige er at spytte ud af munden. Det opleves jo helt forskelligt fra person til person, og nogen har store og åbne hjerter og elsker derfor en masse mennesker. Jeg er bare kommet frem til, at jeg har det bedst med at holde lidt igen, og så sige det til folk, som jeg rent faktisk elsker, når jeg er 100% sikker på, at det er det, jeg gør. Det er de få mennesker, som jeg ved, er der for mig, uanset hvad. Om at blive svigtet og det at tilgive. Det med venner, det er ikke altid nemt. Det har det i hvert fald ikke været for mig. Men det er stadig noget af det vigtigste. At jeg har gode venner, som jeg har det sjovt med. Jeg har selv erfaret, hvordan det er at mangle gode venner. Gode venner kan redde alt. Venner, der svigter, kan knuse ens hjerte. Så pas på hinanden. Vær den ven, som du selv ville ønske, du var venner med. Jeg spurgte engang min konfirmationspræst, om man skal blive ved med at tilgive den samme fejl hos et menneske igen og igen, da det er det, kristendommen fortæller. Det var jo selvfølgelig et meget personligt spørgsmål, fordi jeg selv følte mig meget svigtet på det tidspunkt. Han sagde, at man skulle blive ved med at tilgive, fordi alle mennesker kan begå fejl, og man skal kunne sætte sig i den anden sted. Men jeg tænker, at det ikke betyder, at man skal blive ved med at finde sig i det samme svigt igen og igen. Man må gerne stå ved sig selv og sige fra. Så må man acceptere, at man ikke kan stole på det menneske lige nu, og så må man tilgive dem, så man selv kan komme videre. Og så må man tage stilling til, om det er et gammelt venskab, som fortjener flere chancer uanset hvad, fordi man har så meget historie sammen, eller om det er et menneske, som der ikke længere giver mening at være sammen med. Og så må man gå hver til sit. Sådan har det været for mig et par gange, og det har været vildt svært og et kæmpe dilemma. Men jeg mener virkelig, at det er vigtigt at tilgive, og ikke andet så for ens egen skyld. Det er nøglen til at være glad, for vrede er tung bagage at slæbe rundt på. Jeg har oplevet meget svigt igennem mine bare 16 år. Det er hårdt at skrive det her, da det jo på en eller anden måde stadig ligger og borer indeni. Nogle ting er bare svære at tilgive. Det kan være svigt fra familie, venner eller fremmede, men det kan i sidste ende også være svigt fra en selv. Det har også sat sine spor. I en lang periode havde jeg det her mindset. Don't trust anyone. Jeg kan sagtens tilgive, at et menneske, jeg omgås med, begår en fejl. Det er menneskeligt at fejle. Men jeg har også bare prøvet de der ærgerlige situationer, hvor fejlen ligesom dukker op igen og igen hos den samme person. Det var der, det mindset blev lavet op i mit hoved, fordi jeg seriøst ikke følte, at jeg kunne stole på nogen. Men på mange måder gjorde det mig rigtig ensom og trist. Jeg er kommet til den konklusion nu, at man må leve i nuet, og at man nogle gange skal lade være med at tænke så meget over tingene. Og så husk, ærlighed og snak er vejen frem til alt. Lad ikke et skænderi, der opstod på et minutter, ødelægge et venskab, der har varet i flere år. I har brug for hinanden jo. En god ven er der altid for dig, når hun kan. Og hvis det glipper for hende, så kan du regne med, at hun dukker op og siger undskyld. En god ven lytter til dig sådan rigtigt, uden at dømme dig og uden bare at vente på selv at få lov til at tale. En god ven tænker ikke kun på sig selv, men går oprigtigt op i, at du også har det godt. Om at være kendt og usikker.
en gang imellem, alt for ofte, kan jeg møde et menneske og blive usikker på, om de vil mig, fordi jeg har mange følgere på de sociale medier, eller om det er, fordi de oprigtigt synes, jeg er sød eller spændende. Et spørgsmål, jeg tit får af nysgerrige folk, der møder mig til f.eks. en fest, er det ikke ubehageligt, at der er så mange, der har en mening om dig? Og jo, det er skræmmende, og det er altså svært at være ligeglad. Folk tror jo på, hvad de hører, og hvis der er en, der har trash-talket mig, så tror vedkommende på det. Derfor bliver jeg også typisk virkelig genert og usikker, når jeg hilser på nye mennesker. Hvad har de mon hørt om mig? Folk tænker ofte om influencere, at de er arrogante. Men det er virkelig sjældent tilfældet. Det er helt seriøst bare fordi, at jeg er skide bange for, hvad folk tror om mig og hvilke fordomme de har. Tro mig, jeg har hørt om mange mærkelige ting, jeg skulle have haft gjort. De bedste stunder er dem, man kan tale med uden ord. En god ven er for mig en, der kan lide mig for den jeg er, og som bare synes, det er dejligt at være sammen med mig. Der er ikke noget bedre end at være sammen med en, der ser mig som et helt normalt menneske, der ikke har noget med de sociale medier at gøre. Men vi skal jo lige lære hinanden at kende, før vi kan blive venner. Og det kan være svært med det her social media life. Jeg elsker at møde et menneske, hvor jeg tydeligt kan se, at personen hviler i sig selv. Det er så inspirerende, for jeg ved selv, hvor svært det er. Jeg har fundet mig selv meget mere igennem de sidste år. Men de personer, der er fuldstændig ligeglade med, hvad andre tænker om dem, de er netop smukke, fordi de ikke prøver eller gør noget for det. Du er smukkest, når du ikke selv ved det, og bare har det sødeste smil på læberne. Jeg elsker de mennesker. Nogle gange passerer man en på gaden, og så kan man mærke den energi. Andre gange sidder man og ser på sin ven, og så kan man se, at den er der. Jeg er afhængig af sådanne personligheder. Det giver mig styrke, retning og selvtillid. Jeg er afhængig af gode snakke, uden telefoner i hånden, eller på bordet ved siden af, lige til at gribe fat i, hvis der kommer en notifikation. At man kan sidde og have en oprigtig, unik, dyb samtale med et andet menneske. Det er sjældent det, der sker. Man skal ligesom være i synk og have tiden til det. Men når det sker, er det fantastisk. Tiden udvider sig, står stille og går hurtigt på én gang, og whoops, pludselig har man siddet og snakket i 2 til 3 timer, uden andet i hovedet end nærvær, samtalen og den anden. Det er beroligende, og det giver en god energi. Man er klar til en ny givende dag, hvor man kan gå ud og møde endnu flere dejlige personligheder. Man ved, man er rigtig gode venner, når man kan sidde sammen helt stille rigtig længe, uden at det bliver akavet. Det er det bedste. At spise ostepops sammen på søndag med fedtet hår, mens man ligger i en dynge med dyner på og ser serier sammen. En god ven er en, der dukker op i ens tanker, når man oplever noget. En, man tænker på i løbet af dagen. Mine veninder og jeg bor nærmest hos hinanden nogle gange. Vi spørger ikke, før vi åbner hinandens køleskabe. En god ven er en, man gakker ud og er mærkelig sammen med til virkelig høj musik. En, man tør give slip over for og sammen med. En, hvor maskerne falder, fordi man ved, at man kan være tryg. Jeg elsker at starte en samtale sådan her. Ej, kan du huske den gang? Og derefter flække af grin. Sneak out and live your life. It's going to be fun. Love is love. Jeg har haft en kæreste, og vi havde månedsdage, og alting var efter bogen og planlagt. Men i dag forestiller jeg mig mere kærlighed som noget, der opstår helt af sig selv, og ikke handler så meget om datoer og titler. Jeg forestiller mig det at være kærester som noget, der sker af sig selv, fordi man slet ikke kan lade være. Fordi man bare ved, at man skal være sammen. Fordi man helt naturligt er sammen hele tiden, uden det belastende for den ene eller den anden part. En bae. BAE, before anyone else. Første prioritet. Just stop looking for love. Real love is 100% from within. Fake love is titles and planning. Når kærlighed lige pludselig ikke er kærlighed. Kærlighed kan føles virkelig som det dejligste i verden, men det kan også vende rundt og gøre en ekstremt ondt. Man siger, at stor sorg opstår der, hvor der har været stor kærlighed, som ikke mere er. Det tror jeg er rigtigt. Derfor er det virkelig vigtigt, at vi passer på hinanden. Selvom jeg kun er 16 år, har jeg prøvet meget og været igennem meget allerede. Jeg har også oplevet kærlighed, der forsvandt, og jeg er også blevet såret før. Et par gange faktisk. Så jeg ved, hvordan det er at have kærestesorg. Man kan hverken sove eller spise, og man har en knude i maven konstant. Det er som om, jeg tiltrækker en særlig type, der ikke er så god ved mig.
Det starter ud med, at vi er på en lyserød sky, men så vender det pludselig og bliver et mareridt. Det skal ikke ske igen, kan jeg mærke. Hvis jeg kunne få lov at passe lidt på og sige nogle ord til mit eget 13-årige jeg, tror jeg, at jeg vil sige noget i retningen af. Hør, jeg ved godt, at du er sygt nysgerrig og gerne vil prøve alt lige nu, men du må virkelig ikke falde for hvad som helst. Du skal passe på og være helt sikker i din sag, før du springer ud i noget. Det er ikke sjovt at være den, der bliver holdt for nar. Det er så nemt for en dreng lige at sige de rigtige ting, men be a strong, independent woman. Jeg har som sagt oplevet at blive såret af en del drenge, og jeg har sikkert også selv såret en del. På en måde gad jeg godt snart finde noget, der var ægte. Men så alligevel ikke. Jeg hygger mig egentlig meget godt. Han kommer, når han kommer. Måske er min vigtigste pointe i forhold til både venskaber og kærlighed, at man skal tage tingene, som de kommer. Man skal bare holde ud, så skal det nok gå. Kære forældre, uanset hvad, har vi stadigvæk brug for, at I er der. Vi har brug for, at I lytter til os og prøver at forstå os, det vi gør og hvorfor. At råbe er at slå med ord. Hvorfor havde de unge for at være unge, som min ven sagde? Kære forældre, frihed er noget helt nyt, og særligt når man er teenager, så vi skal altså lige lære at styre den. Kære voksne, der er meget, man taler om, når man er i min alder, som jeg tror, voksne kan blive rigtig provokeret af, men det er bare sådan, det er. Jeg kan ikke tælle på to hænder, hvor mange gange voksne mennesker har fået mig til at blive provokeret af deres udtalelser. Bare fordi I er ældre, er det ikke ens betydende med, at I er bedre end os. Vi har bare et andet blik på tingene, og vi er jo nødt til at være os selv, straf og stuerest. Når man er i min alder, søger man frihed frem for alt. Det synes jeg ikke som udgangspunkt skal straffes. I kan bare tage en rolig snak med os, hvor vi så kan prøve at forklare vores handlinger og hvorfor vi har gjort dit og dat. Der er helt sikkert en god grund, og måske er det endda et dilemma, I også selv kan huske at have stået i, da I var unge. Nogle gange er voksne de mærkeligste, jeg har mødt. Min veninde må ikke tage ud at rejse, men må godt tage på Roskilde Festival til sommer. Jeg må til gengæld ikke tage på Roskilde Festival, men gerne ud at rejse. Altså, hvad havde I tænkt jer, vi så skulle gøre for at være sammen? Fair nok, at I bliver bekymret for os og har forskellige fordomme, og måske egne erfaringer, over for de ting, I ikke giver os lov til. Men jeg vil vædde med, at hvis vi selv måtte bestemme, vi vil have gjort begge ting sammen og have fået den bedste sommer sammen ever. Uden at der skete noget ved det. Og kære voksne, mærkelige, pludseligt opfundne regler og forbud hjælper ikke. Vi ved, at I mener det godt, men vi fortjener mere respekt end det. Tal med os i stedet. Vær rolige, vær ærlige, så er vi det også. Det, som I giver os, giver vi tilbage. Man siger jo altid, at man kan spejle barnets opførsel i forældrenes. Jeg råber ikke og smækker ikke med dørene derhjemme, for det har mine forældre aldrig gjort. De har snakket til mig, nogle gange i den hårdere tone selvfølgelig, men ikke råbt og skræget. Vi forstår meget mere, når I snakker med os på en venlig måde. Det sætter sig fast. Vi lærer af jer. Det, I gør, tæller 1000 gange mere, end det, I siger. Jeg vil faktisk gerne sige tak til min mor for at have givet mig verdens bedste opdragelse. En opdragelse, som jeg i dag forstår, og som jeg kan give videre til mine mindre søskende og til mine egne børn den dag, jeg får sådan nogen. Min mor har altid snakket pænt til mig og aldrig råbt af mig, medmindre jeg har været en rigtig bandit og blev sendt i skammekrogen. Det betyder, at vi i dag har et forhold, hvor vi ikke går og bider af hinanden. Hun har også lært mig, at man altid smider ting i skraldespanden, når man er udenfor, og at man smiler til folk, når de kigger på en. At være et godt menneske, snakke pænt, hjælpe andre og have respekt for sine medmennesker. You only live once. Always remember that. Kære voksne, har I virkelig aldrig selv været unge og forvirrede? Dengang jeg blev anholdt, og det hele blev for meget. Det var egentlig ikke fordi, at jeg ville være eller prøvede at være en rebel, men i slutningen af 2016 blev jeg det lidt ubevidst. Den her storytime, eller det som jeg vil fortælle nu, handler meget om det her med at være umulig, for jeg var virkelig umulig der. Jeg havde som sagt en periode et år, hvor jeg, kort sagt, virkelig var ligeglad med alt. Jeg havde været igennem nogle hårde måneder. Og jeg havde en attitude, der bare sagde fuck til verden.
Det var meget dumt, det jeg gjorde, og det endte med, at jeg blev anholdt. Så det her er altså ikke inspiration. Det er til advarsel eller lånt erfaring, og jeg vil slet ikke opfordre nogen til andet, end at passe på sig selv og tage tingene stille og roligt. Det har bare ikke altid været det, jeg gjorde. Vi er alle forskellige, og ja, jeg har dummet mig. Jeg skubbede til grænser, og da de pludselig gav efter, og jeg faldt, lærte jeg en masse. Men det kan uden tvivl gøres på en mindre voldsom og mere elegant måde. Min veninde Nova og jeg gjorde nok alt, hvad vi ikke måtte, men vi havde en fest hver gang. Nova gik på min naboskole, og vi elskede at overskride grænser. Det var ligesom en afhængighed. At bryde en regel. En efter en. Fuck alt. Vi var to unge teenagere, der var trætte af voksne, der sagde, at vi ikke kunne gøre det ene eller det andet. Vi delte vores tanker, og vi forstod hinanden. Endelig. Nova og jeg var begge skilsmissebørn, og følte os rimelig misforstået i forhold til andre voksne i vores liv. Vi havde meget til fælles i den periode, og det var nok også det, der bandt os sammen. Andre, der hørte om vores samtaler og holdninger, var faktisk enige med os og kaldte os inspirerende på den provokerede måde. Det var på nogle måder en fed tid, når jeg husker tilbage, men jeg var virkelig ung og dum dengang, selvom det jo faktisk ikke er særlig lang tid siden. Der sker bare mange ting i de her år, og jeg føler selv, at jeg udvikler mig meget. Det var en onsdag. En helt normal onsdag, og jeg havde fri. Jeg skulle være sammen med Nova. Det hele startede med, at vi gik forbi en malerbutik. Det var ikke som sådan noget, vi normalt ville lægge mærke til, at vi lige gik forbi. Ej, en malerbutik, hvor spændende. Det, der fangede vores opmærksomhed, var, at der var pakker med 3 doser spraymaling på tilbud. Vi stillede min cykel og havde efter 5 minutter købt 3 spraydåser i 3 forskellige farver. Da vi kom op i Novas lejlighed, spiste vi en masse mad og dansede rundt til hits fra gamle dage. Dem man bliver glad af. Waloo med Outlandish, I'm Coming Out med Diana Ross og September og Let's Groove med Earth, Wind & Fire. Det var her jeg startede min vlog, som jeg kaldte en fucked up vlog, for det var vi altså virkelig dengang. Da vi begyndte at kede os, tog vi ud. Vi tog hen til et hemmeligt sted, som kun vi og vores tætteste venner kendte. For at komme derhen, skulle man ned igennem tunnellerne og op ad bakken ved den sidste tunnel igennem buskene, og så var man ved togskinnerne. Vi kiggede lige, om der kom nogle tog, og det gjorde der ikke, og så galt det egentlig bare om at spæne over så hurtigt man kunne. Først hen over, og så langs, og så var vi der. The place. Kikset navn, men der er ingen, der helt husker, hvem der fandt på det. Det hed stedet bare. I vloggen filmede jeg lige inden vi løb over, og lige da vi var kommet over. Altså ikke decideret, at vi var på togskinnerne, men det er folk jo kloge nok til at regne ud. Vi råbte for at få al vores vrede ud af vores små kroppe. Vi havde så meget inden i os, at det er helt sindssygt, når jeg husker tilbage. Der må virkelig have været noget, der gik os begge på. Stedet var overfyldt med graffiti, men vi valgte alligevel at male, som man kalder det. Vi malede over et sted, hvor mit navn plus min eks stod. Vi skrev 2016 over det hele. Så dum som jeg var, fik jeg det med på vloggen, og vloggen røg på YouTube næste dag. Det var overraskende, hvor mange der skrev positive kommentarer til den vlog. Folk skrev, endelig nogen, der viser den virkelige ungdom, og elsker, når du bare er dig selv. Fedt, tænkte jeg, men så ringede min telefon. Det var min mor. Politiet har ringet, var det første, hun sagde, og hun lød skuffet. Jeg sad hjemme hos min far, og først anede jeg ikke, hvad hun snakkede om, men så gik det op for mig. Jeg tænkte, fuck mit liv. Hvad havde jeg rodet mig ud i? Det var det sidste, jeg magtede. Næste dag blev jeg hentet af en politibil og kørt til afhøring. Jeg skulle afhøres om nogle sedler, som åbenbart skulle ligge ved Place, men dem anede jeg intet om. Der var jo også mange andre, der kendte stedet dengang. Det var en dame, der afhørte mig, men der var mange ting, som hun spurgte mig om, hvor jeg bare tænkte, hvad fuck snakker du om? Hun snakkede om, at forældre havde ringet ind og sagt, at jeg havde opfordret deres børn til at løbe over togskinnerne. Det havde jo aldrig nogensinde været min intention at opfordre til det.
Jeg kunne godt se, at det var over grænsen, det vi havde gjort. Meget end det. Hun sagde, at det var heldigt, at jeg kun var 14 år. For ellers ville min YouTube-kanal blive slettet, og jeg ville ryge ind og sidde i ungdomsfængsel i 2-4 måneder. Videoen er heldigvis slettet nu, og jeg har virkelig lært af min fejl. Er du gal, jeg blev bange lige der? At blive afhørt? En ting, jeg ved med sikkerhed er, at det ikke er noget, jeg skal prøve igen. Så, lad være med at løbe over togskinnerne, som jeg gjorde. Det er sindssygt farligt, og flere dør af det hvert år. Generelt, pas på jer selv og andre. Fester. For mig er fester slet ikke det, som mange går og tror. Det er afslapning, stille og roligt, det er venner og musik og helt chill. Det handler om at fejre, at det er weekend, og om at være i et fællesskab. Jeg forstår slet ikke alt det, mange skruer det op til at være. Det handler om at nyde livet, tage et pusterum fra al ens hverdagsstress med præstationer og krav. Det er der, man slår sig løs, møder sine venner og sine nye venner. Der, man finder nærvær, griner sammen og knytter bånd. Det er ikke sex, drugs and rock and roll. Rolig nu. Jeg kan huske, at jeg var rigtig nysgerrig omkring det her med fester og den slags i en meget ung alder. Jeg var 12 år, da jeg syntes sådan noget lød spændende, og 13 år, da mine tre rigtig gode veninder og jeg begyndte at holde sådan nogle pigeaftener bare for os i 7. klasse. Måske lidt tidligt, I know. Og ja, jeg har drukket alkohol, mens jeg ikke måtte for mine forældre, men det vil jeg ikke råde andre til. Hver gang jeg hørte min mor gå op ad trapperne til mit værelse, kunne jeg mærke et sug i maven af frygt for, at hun ville komme op og konfrontere mig og blive vred med god grund. Det var ikke fedt at gå og være bange efter nogle af de fedeste aftener. Og ja, du bliver altid opdaget. Lige meget hvad. Så lad være at prøve. Min mor sagde, at hun var bekymret for mig og mit helbred. Og det er da klart. Det er jo bare ren kærlighed og omsorg. Alkohol er slet ikke sundt for en. Og især ikke, når man er så ung, da ens hjerne ikke er færdigudviklet endnu. Du kan sagtens køre stilen ædru uden alkohol og stadigvæk fyre den af. Det kan man virkelig sagtens, og selvom man ikke skulle tro det, er der faktisk en del, der kører den stil. Og igen, fester handler ikke om at drikke sig bankelam og tage en masse stoffer. Slet ikke. For mig handler det om god musik og venlige folk. Der er selvfølgelig nogle fester, der er federe end andre, men det skal man nok opleve. Udtrykket cringe bruger jeg aldrig, men noget, der virkelig kan få mig til at krumme tær og tænke, wow, hvor gør du det pinligt for dig selv, at folk, der ikke opfører sig ordentligt til en fest. Dem, som bevidst smadrer ting, stjæler og vil op og slås hele tiden. Nej, hvor kan jeg ikke fordrage den opførsel, og jeg ved, jeg ikke er den eneste. Jeg er meget stor tilhænger af, at folk har respekt for og er høflige over for andre. Hvis en fest er blevet lidt for vild, og man gerne vil have folk hurtigt ud, råbte man tidligere, politiet kommer! Men det er brugt alt for mange gange. Den nye er, min mor kommer. Så er alle ude på under 3 minutter. Den bedste var, dengang min veninde, der kommer fra Filippinerne, råbte, min mor og hendes asiatiske bande kommer. Her forleden skulle mine forældre til fest, og derfor fik jeg lov til at invitere nogle venner over. Det var super hyggeligt, og jeg havde virkelig gjort mig umage med at invitere dem, jeg holdt mest af, og som jeg ved ikke laver rav i den. Da de gik, var der næsten intet at rydde op, og alle havde virkelig behandlet mit hjem med respekt, nu hvor jeg havde været så sød at åbne dørene for en fælles aften. Min akne. Noget af det, som folk kender mig for, er, at jeg har været voldsomt plaget af cystisk akne. Jeg er i behandling den dag i dag, og det er blevet meget bedre, men jeg tænker alligevel, at jeg gerne vil åbne op om emnet, da jeg ved, der er mange, der sidder derude med samme problem. Det hele startede faktisk helt tilbage i 5. klasse, hvor jeg begyndte at få sådan nogle små hormonknopper. Dengang var det så nederen, fordi alle i min klasse havde den flotteste, glatteste hud på det tidspunkt. Det var også i 5. klasse, jeg startede på YouTube, og her jeg så småt begyndte at interessere mig for makeup og hudpleje. Jeg ville på en måde gerne dække de her knopper, jeg fik, så jeg begyndte at gå med lidt makeup, selvom jeg ikke rigtig måtte. Men når jeg tænker tilbage, skammede jeg mig bare virkelig så meget over at have de her knopper, som ingen andre havde. Da jeg så startede i 6. klasse, udviklede hormonknopperne sig til urenheder, som derefter udviklede sig til akne.
Jeg var så utrolig ked af det, og dækkede det derfor med foundation og concealer hver dag. Hvis jeg fik en stor bums, som jeg gjorde rigtig tit, trust me, tog jeg sådan et lille hudfarvet plaster på. Hellere det, end at folk skulle kigge på min bums. Jeg kunne slet ikke gå uden makeup. Jeg kunne knap nok kigge på folk, fordi jeg syntes, at jeg lignede et monster. Når jeg ikke havde makeup på, kaldte folk mig bumsefjæs. Og når jeg så tog makeup på for at dække det, kaldte folk mig sminkedukke. Det var ret svært at tilfredsstille andre, kan jeg huske. I 7. klasse var jeg så træt af det, at jeg traf et valg om at gå 100% makeup fri hele året. Og det gjorde jeg så. Jeg tænkte slet ikke over, hvad andre ville tænke om mig. Når jeg tænker tilbage nu, var jeg decideret ligeglad. Det var nemt om morgenen. Jeg kunne gnide mig i øjnene og på min hud, så tossede jeg ville. Det smittede ikke af, når jeg krammede folk. Pinlige situationer. Har prøvet det alt for mange gange. Og ja, alt var bare meget nemmere. Men min akne blev ikke bedre. I 8. klasse blev jeg mere selvbevidst igen, og jeg ville gerne se godt ud. Derfor begyndte jeg på makeup igen, og det gik helt fint. Min akne var egentlig fin nok, men den var slet ikke så slem, og jeg synes heller ikke, den blev slemmere efter, at jeg var startet med makeup på daglig basis igen. Jeg kom på sådan nogle milde piller mod akne, som min læge kaldte det. Dem skulle jeg tage i 2 måneder, men de hjalp kun i de 2 måneder, og så var aknen tilbage igen. I sommerferien 2017 var min hud den slemmeste. Jeg har efterfølgende fundet ud af, at min hud reagerer alt efter, hvordan jeg har det indeni. Det er simpelthen det psykiske, der protesterer igennem min akne. Det lyder sygt, men det er rigtigt nok, og det hænger sammen med, at cystisk akne er hormonelt betinget, det vil sige, at ens hormoner, som også styrer ens følelser, aktiverer det. Så faktisk er sammenhængen ikke så mystisk igen. Jeg har nogle perioder, hvor jeg er rigtig deprimeret og ked af det, og der er min hud slem. Så har jeg andre perioder, hvor jeg er glad, og det hele går fremad, og der er min hud faktisk fin nok. At min hud var værst i sommerferien 2017, giver rigtig god mening, og det fortæller jeg om senere i bogen. Da det var værst, valgte jeg, at nu ville jeg simpelthen på de piller, som jeg faktisk har hørt skulle hjælpe, men som man tager som sidste udvej, fordi de er skrappe og kan have mange bivirkninger, nemlig isotretinoin. Der gik mange måneder, før det kunne lade sig gøre, men endelig i november 2017 kom jeg på dem. Jeg måtte ikke drikke, mens jeg var på dem, men så dum som jeg var, drak jeg hver weekend i november, mens jeg var på dem. Det gjorde, at jeg blev syg, fordi leveren ikke kan klare pillerne sammen med alkohol, og mit levertal blev derfor forhøjet. Der er jo en grund til, at man ikke må drikke, når man er på dem, og det er altså alvorligt, for leveren er et virkelig vigtigt organ. Jeg måtte så gå af pillerne i hele december for at give min krop en pause, og så starte forfra i januar 2018. Derefter var jeg på pillerne igen i 6 måneder og blev færdig i juli måned. Pillerne jeg tog hedder som sagt isotretinoin og en A-vitaminkur i pilleform, som man skal tage 2 af hver dag sammen med et måltid. Det som pillerne gør er at mindske hudens olieproduktion. Det betød så også, at min hud, næse, øjne og især læber blev knastørre desværre. Eftersom min huds olieproduktion blev sænket med ca. 80%, ville porerne ikke kunne tilstoppes og derved kunne bumser ikke opstå. Bumsebakterier lever nemlig i olie og fedt fra huden. I de 6 måneder, jeg var på dem, måtte jeg ikke røre alkohol, og jeg havde et meget stort forbrug af cremer og især læbepomader. Men det var virkelig det værd, for wow, hvor har akne virkelig gjort mig ked af det på så mange punkter. Jeg er så lykkelig for at være fri af det. Der er mange, der flabet har sagt, tror du ikke, du skulle lade være med at gå med makeup, nu hvor du har så meget akne? Det er fordi folk tror, at akne opstår af for eksempel makeup. Der er mange ting, der kan være med til at forværre det. Men cystisk akne er arveligt betinget. Og hvis du har akne, har du højst sandsynligt fået det fra din mor eller far, som sikkert også havde det engang. Jeg er så uheldig, at både min mor og min far har været stærkt plaget af det, så desværre har jeg også fået det. Men nu hvor jeg har gået med det i så mange år, har jeg vendet mig til det og accepteret, at det altså bare er sådan, jeg er og ser ud. Hvem siger det grimt? Alt det der med pænt og grimt
på den overfladiske måde, er noget medierne og samfundet har lært os. Det er ligesom med kunst. Man skal lære at se selv, i stedet for bare at se det, man er kodet til at se. Det alle andre ser er vane, fordi man glemmer rigtigt at se efter. Du er smuk, som du er, lige meget hvad. God stil på alle planer. Vær den, du er. Jeg vandt årets budskab for Vær den, du er til Guldtuben 2016. En særlig pris, som blev stiftet sammen med Børns Vilkår, og er du gal, hvor jeg er stolt af den pris. Den har betydet så meget, for jeg synes, det er så vigtigt, at man kan få lov at være sig selv, og jeg er så glad for at gøre noget for den sag. I 2015 vandt jeg årets mest lovende, og jeg har også vundet årets gennembrud til The Voice 2016. Det er så fantastisk. Jeg er så taknemmelig over al den medgang, jeg har haft, som har været med til at gøre mig til den, jeg er i dag. Men vær den, du er, det er noget helt særligt for mig, for det har meget med min egen historie at gøre. Jeg ved nemlig godt, hvordan det er, at man ikke tør at være sig selv. Jeg havde en periode i 6. klasse, hvor jeg begyndte at gå med virkelig meget makeup og blev meget neutral i mit tøj. Jeg turde ikke skille mig ud og var altid i stramme, sorte jeans og en grå t-shirt. Ikke fordi det var det flotteste, men fordi jeg stod foran spejlet med det, jeg egentlig gerne ville tage på hver morgen og stressede over, hvad andre folk ville tænke. Hun er for meget. Hvem tror hun er? Og så videre. Det var der, min akne begyndte at komme, og jeg kunne finde på at tage en lille rundt hudfarvet plaster på, hvis jeg fik en bums. Jeg var så usikker, og det handlede om, hvad andre tænkte og mente. Det er vildt anstrengende at have det sådan, ikke at kunne stå ved sig selv eller ture holde af sig selv. Det kræver simpelthen så mange kræfter, og de er spildte. Men hvor kan folk også bare være ubetænksomme i den alder? Bumsefjæs, aknebarn, pizzafjæs og den slags bliver kaldt. Og så tog jeg selvfølgelig en masse makeup på, og så kaldte de mig jo sminkedukke. Det var ret svært at vinde, så til sidst gav jeg op og begyndte at slappe af. På en eller anden måde gik det op for mig, hvor mange kræfter jeg brugte på at skulle tilfredsstille andre, som oven i købet var ligeglade. Jeg følte mig helt hjernevasket af mig selv og min egen usikkerhed. Der vidste jeg, at jeg måtte ændre min måde at tænke det på, at jeg skulle til at behandle mig selv ordentligt. Giv slip og slap af. Det er alligevel altid der, du er smukkest, når du hviler i dig selv og bruger din energi på noget fedt, i stedet for på at være efter dig selv. Det er mit bedste råd til mig selv. Du er smukkest, når du ikke prøver. Hvis du har en indre stemme, der konstant piller dig ned og fortæller dig, at du er grim, at du ikke er god nok, at ingen kan lide dig, og at du ikke kan noget, så vil jeg bede dig finde et billede af dig selv frem, fra da du var lille. Prøv så at sige de samme ting til den lille pige eller dreng på billedet. Nej vel? Så kan man pludselig se, hvor forkert det er. Du fortjener samme kærlighed som det lille barn, du engang var. Og det gør alle andre omkring dig også. Det, du går og brokker dig over ved andre, er sikkert en fejl, du selv begår på en eller anden måde. Alle har skjulte usikkerheder. Så hvis noget trigger dig helt vildt, så siger det som regel noget om ting ved dig selv, du ikke er helt klar over. Det er en ret nem måde at blive klogere på sig selv på, hvis man tænker over tingene på den måde. Og det er nemmere at forstå og tilgive andre at vise dem venlighed. Kommer du til at pille andre ned? Deres tøj, makeup, måde at tale på, whatever. Fordi det er nemme point, en hurtig måde at få dine venner til at grine på, eller bare ren vane. Måske gør dine forældre det samme, hvis du lægger mærke til det. Fra en, der er blevet latterliggjort one too many times. Prøv at lade være. Det kommer sikkert af sig selv, hvis du begynder at tænke over det. Det er nemlig ikke kun ubehageligt at blive udsat for det. Det er også ubehageligt at gøre det ved andre, at bruge den hånende stemme. Bare det, at man begynder at tænke over det, kan gøre en forskel. Det kan være med til at ændre en hel kultur og væremåde. Ikke kun hos en selv, men også blandt ens venner og familie. Prøv at sige noget til dine venner, søskende eller forældre, hvis du hører dem gøre det. På en fin måde selvfølgelig. De har sikkert ikke tænkt over, hvad de egentlig gør. Vær den forandring, du gerne vil se i verden, tror jeg, man siger. Be kind, det er vejen. Du er aldrig for ung til at gøre verden til et bedre sted. Min stil, mit tøj. Min tøjsmag er nok lidt svær at forklare.
Jeg kan godt lide lidt af det hele, og det kommer meget an på, hvilket mood jeg er i den dag. Min stil er nok meget klassisk, minimalistisk og less is more-agtig. Jeg får altid at vide, at jeg ser smart ud, så det må jeg nok gå ud fra, at det er min ting, at være smart. Jeg elsker at gøre noget ud af mig selv, selvom det er en normal skoledag. Jeg er en af de personer, der vågner og starter dagen med at sidde og lægge makeup og finde et flot outfit. Det er den bedste måde at vågne på. Nogle dage elsker jeg det lidt mere basic, komfortabel, casual-agtige, og andre dage går jeg lidt tilbage og bliver inspireret af en vintage-stil. Det er forskelligt, men noget jeg ved, jeg elsker tøj. Generelt bare fashion. Og derfor er det så fedt, at jeg er så heldig tit at blive inviteret med til, når der er Copenhagen Fashion Week. Det elsker jeg. Selvom min egen stil er meget casual, bliver jeg inspireret af nogle af de vilde outfits, som designerne sætter sammen. I dag er det blevet lidt mere okay at skille sig ud og have noget vildt tøj på. Det er dejligt, at man her de seneste par år også sagtens kan gøre det, uden at blive stirret på. Men sådan er min stil bare ikke. Fashion er jo mange ting. Også et par jeans og en t-shirt. Hvis bare man toucher det lidt op på sin egen måde. Jeg synes nemlig ikke selv, at jeg skiller mig specielt meget ud. Et typisk outfit for mig er nogle fede Levi's jeans, hvid skjorte eller bare en hvid t-shirt med oversized fit. En blazer over, og så lige touche op med en masse smykker, en stram lav knold og de fedeste solbriller. Gerne lidt cat-eye-inspireret eller min nye Celine, jeg købte til mig selv i julegave sidste år. Hvis det, jeg skal til, er chill, tager jeg typisk et par fede hvide sneakers på, men hvis det er lidt mere fint, så er det på med mine slangeskindstøvler. Elsker også at sammensætte en kjole med sneakers og min Carhartt crossover bag. På den måde dresser man kjolen ned, det synes jeg ser vildt fedt ud. Jeg synes tøj er kunst, og det er med til at udtrykke, hvem du er, uden du har brug for at præsentere dig selv med ord. Kunst. Jeg elsker kunst. Og nej, kunst er ikke kun de kedelige malerier fra 100 år tilbage, som vi skal sidde og analysere henne i skolen. Kunst ser jeg i alt. Primært i tøj, musik, lyrik, video og selvfølgelig den meget traditionelle blyantstreg. Kunst er udtryk. Det er mystisk og inspirerende, og det er ikke nødvendigvis meningen, at man overhovedet skal kunne forstå det, i hvert fald ikke med hovedet. Det taler til kroppen, sanserne og følelserne. Jeg elsker det. For et år siden eksperimenterede jeg med en lille fotoreportage i en tid, hvor jeg var fyldt af tanker. Håber I vil tage godt imod den. Det er overhovedet ikke alle, der forstår kunst, og i hvert fald ikke den mere moderne af slagsen, altså modern art, hvilket jeg elsker. Det kommer så nok heller ikke som en overraskelse, at jeg elsker at tage på kunstmuseer. Især dem med moderne kunst. Arken, som ligger i Ishøj, har jeg været på utallige gange, men noget af det vildeste var at komme ind på MoMA i New York. Det var så inspirerende. Jeg slæbte min far og lillebror med derind. De forstod det ikke, men det er det, der er med kunst. Man forstår det ikke. Det er på en måde det, man skal forstå. Ikke at forstå, eller at forstå på en anden måde end normalt. Det giver en mulighed for at træde ind i en anden virkelighed. Alle har hver sin individuelle idé eller illusion om, hvad det skal forestille, eller hvilket budskab det har. Jeg bliver så glad af det. Det giver mig energi. Hver gang jeg er i en ny by i et nyt land, er det et must for mig at besøge deres kunstmuseum. Jeg har på den måde fundet ud af, at jeg har en meget stor interesse i andre kulturer, deres væremåder, byer, mad, samfundsindretning, kunst og kultur. Det er en ny og anderledes verden, hver gang man lander et nyt sted, og jeg elsker at blive overrasket. Københavns kvarterer og caféer. København. Den by, jeg er vokset op i, bor i nu og vil endnu tættere på, når jeg bliver ældre. Måske kender du mit yndlingsdigt. Det hedder Gennem byen en sidste gang,
der er skrevet af den legendariske danske forfatter og musiker Dan Turèll. Det er et meget inspirerende digt, som han skrev lige inden sin død i 1993. Han beskriver, hvilke gader i København han vil slentre opad sin sidste tur igennem byen. Når jeg tænker på København, tænker jeg på alle de fantastiske bydele, hovedstaden rummer. Dem, som jeg er mest hjemme i, er Valby, hvor jeg selv bor, Vesterbro, Frederiksberg, Nørrebro, Østerbro, Christianshavn og selvfølgelig hjertet af København, Indre By, København K. Jeg har skrevet en lille kærlighedserklæring, et erindringstrip, over de enkelte kvarterer. Måske bor du i Jylland eller på øerne, og så håber jeg, at du bliver sulten af at læse og kommer over og besøger vores smukke hovedstad snarest. Måske har du boet her hele dit liv og elsker de samme steder som jeg. Måske en blanding. Uanset hvad, København venter på dig. Nørrebro. Her boede jeg i en lejlighed på Ægirsgade på ydre Nørrebro i de to første år i mit liv sammen med mine unge forældre i starten af 00'erne. Jeg kan intet huske derfra, men jeg vil ønske, at jeg kunne. Nørrebro er kendt for liv og farver og en dejlig og helt særlig broget multikulturel kultur. Du finder alt fra små designbutikker til billige kebab og virkelig mange rare caféer rundt i de små gader. Jeg har mange gange gået fra den ene ende af Nørrebrogade til den anden med musik i ørerne, der passede til dagens stemning. Turen slutter gerne ved Dronning Louises Bro, hvor alle de unge studerende altid sidder med deres små højtalere og drikker øl. Nogle af mine venner tog mig engang med på caféen Chili Pop. En slags versus egentlig. Der var en fed stemning derinde. De gav mig en tus og sagde, tegn whatever you want. Så opdagede jeg, at der var skrevet over alt på væggene. Det var bare noget, man gjorde der, og det var okay. Jeg skrev bare Lou for at markere, at jeg havde været der. Men det er meget Nørrebro. Der er man ikke så fin på den, og det kan godt være virkelig rart. Koncert på spillestedet Rust en sommeraften er også indbegrebet af Nørrebro for mig. Jeg har for eksempel været til Trap-koncert, hvor vi alle hoppede rundt og råbte med på alle sangene. Det var en grineren aften, som sluttede af på Sankt Hans Torv, hvor vi festede videre under en lys sommernattehimmel. Valby. Det er her, jeg bor og er vokset op. Jeg elsker Valby. Men jeg tror også, at det har en del at gøre med, at jeg jo har boet her, så længe jeg kan huske. Jeg kender hvert et gadehjørne. Jeg snakker om den rare ende af Valby, den der grænser op til Vesterbro og Frederiksberg. Ikke den anden del op ved Mækken, men det indre Valby, som vi kalder det, mig og mine venner. Der er fedt. Har så mange minder derfra. Der ligger et plejehjem midt i det hele, og der har vi alle sammen tænkt os, at vi skal bo, når vi bliver så gamle, at det er sådan noget, man skal. For plejehjemmet er der nemlig kæmpe ruder, som vender ud mod alle minderne, som vi skaber nu. Valby var der, det hele startede. Lad mig bare sige det sådan. Mine tre stamcaféer er helt klart Café L'Orange, Café Ciré og Café Snabel B. Alle tre er enormt hyggelige, og man kan altid finde nogen, man kender, hvis man går ind og sætter sig. Der er også Ricos Kaffehus. Der har jeg siddet og skrevet meget af denne bog. Valby er bare Valby, og jeg synes, man skal opleve det. Frederiksberg. Jeg har mange venner, der bor på Frederiksberg. Vi spiser altid på den Stiksen sushi, der ligger der. Elsker sushi. Især for Stiks. Udover Stiks er Vinstue 90 blevet vores stamsted. Der sætter vi os altid ind. Der er en hyggelig stemning, og der er altid gang i den. Derinde er det ikke mærkeligt at snakke med fremmede. Udover det findes der vildt mange caféer på Frederiksberg. Det gør der jo i hele København, men jeg tror Frederiksberg er ekstra kendt for det. Tror endda også snart, jeg har været på dem alle. Mens jeg sidder og skriver nu, får jeg så mange flashbacks fra i sommer, hvor vi altid sad udenfor i det gode vejr og drak en lækker jordbærsmoothie eller limonade og så godt ud. Jeg elsker sommer. Vesterbro. Her vil jeg gerne bo. Vesterbro eller Frederiksberg. Gerne på grænsen imellem. Jeg elsker at cykle op ad Vesterbrogade og ned ad alle sidegaderne, der fører til Istedgade eller Frederiksberg Allé og Gammel Kongevej.
Den store Enghavevej eller de små skæve gader som Saxogade, Kinkosgade, Ønslærgade, Værnedomsvej, Gasværksvej og derudaf. I en periode slog mine venner og jeg os altid ned på Café Obelix, der ligger på Vesterbro Torv. Udover det er Jackers på Istedgade den lækreste burger joint, som dig og dine venner kan tage på, for eksempel en dejlig sommerdag, når I har cheat day. Når jeg tænker på Vesterbro, tænker jeg også på genbrugsbutikken Prag, som man helt sikkert skal tjekke ud, hvis ikke man allerede har gjort det. Gud ja, og også Kødbyen. Der brugte rigtig meget tid i de gode dage i april 2017 sammen med vennerne. Der er ekstremt god mad. Vores favorit blev hurtigt Tommy's Burger Joint. Østerbro. Det fine København, som grænser op til Hellerup. Jeg har så mange sommerminder fra Østerbro. Jeg var der meget med en masse venner, jeg har fra Østerbro i sommeren 2017. Caféen Den Franske, som ligger ud til søerne og helt op mod Trianglen, er super hyggelig. Kigget ud over søerne giver mig en følelse af at være i udlandet, synes jeg. Det er et enormt dejligt sted, hvor de i hvert fald ikke er nærige med deres bestillinger. Og så er der de to klassikere på Boba Plads. Café Boba og Café Pixie, som ligger lige klods op ad hinanden og har udeservering, kulørte lamper og bare er så klassisk Østerbro. Virkelig hyggelige. På Pixie sad jeg også og skrev meget denne bog. Christianshavn. Min fars yndlingskvarter. Vi har gået mange ture der. Han boede der i 90'erne ved siden af den lille Irma og den lille købmand. Vi starter oppe fra metrostoppet, går ned langs kanalen, hopper ind på de caféer og restauranter, min far kom på som ung, og ender på Papirøen, som desværre er flyttet nu. Jeg elskede Papirøen. Jeg var der altid med mine venner. Så sad vi med benene ud over vandet, spiste lækker mad, vinkede til de rige, der sejlede forbi deres både, dansede til musikken, snakkede med folk og kiggede over til Nyhavn. Dejligt sted. Min ven hoppede engang i vandet for at hente en iPhone, en kvinde tabte. Han fandt den desværre ikke, men det var så sejt, at han hoppede i. Det var 1. april 2017 og kun 17 grader. Jeg kan tydeligt huske den dag. Når jeg tænker på Café Ricos, tænker jeg selvfølgelig også på Christiania, hvor jeg altid er kommet meget. Jeg elsker kulturen der, og mine venner og jeg går tit ture derinde. Det, jeg aldrig har fortalt. Alle, jeg kender, og tusinder, jeg ikke kender, har hørt et eller andet. Der er så mange rygter, og jeg vil virkelig gerne ses, som jeg faktisk er. Det andet, det er simpelthen for svært. Det føles som om, der falder en sten fra mit hjerte, når jeg nu fortæller her, hvad der egentlig skete dengang, og stadig sker den dag i dag. Jeg har været udsat for omfattende mobning og forfølgelse på internettet og i virkeligheden, og jeg har brug for at fortælle om det. Jeg har en trang til at forklare, hvad der skete, og til at gøre op med alle rygterne. Det er en enorm befrielse endelig at fortælle, hvad der skete for mig. Der er mange, der har vidst det, men også mange, som ikke har. I september 2016 begyndte der at dukke gossip og hate-sider rettet mod mig op på nettet. Det startede med en, der hurtigt fik næsten 8.000 følgere. Bagefter kom der en masse mindre sider, der hentede sit indhold fra den store side. Jeg tror, der var 20 forskellige, da det var allerværst. Jeg kunne følge med i, at mine egne private billeder og videoer, som kun nære venner havde adgang til, begyndte at dukke op på nettet. På min skole var der en video med mig til salg over Messenger. Den kostede 4 kroner. Jeg ved ikke, hvem der filmede videoen, eller hvem der solgte den, men det var et mareridt for mig. Jeg ved stadig ikke, hvem der startede det hele, eller hvem der fortsætter det i dag. Mange af siderne har blokeret mig, så jeg kan ikke se indholdet. Jeg har aldrig fået fortalt eller vist, hvor svært og hårdt det har været. Det gør jeg nu, for min egen skyld, og fordi det er vigtigt for mig at vise, hvor grusom mobning er, hvor meget det ødelægger for den, det går ud over. Måske min historie kan være med til at standse det, eller måske kan det bare være en hjælp for de personer, der har været udsat for det samme. Da det gik ud over mig, og da det var værst, endte jeg med at have alvorlige stresssymptomer. Jeg isolerede mig, græd af angst og fik svære angstanfald. Og jeg endte med at gøre mig selv ondt i et forsøg på at slippe af med smerten.
hvordan det startede og om at stå alene. Jeg havde en kæreste, som jeg slog op med lige inden det begyndte. Vi havde været kærester i 8 måneder, og da vi slog op, var det som om alt blev anderledes. Jeg kan huske følelsen af virkelig at have brug for mine veninder, men vi var alle sammen en del af samme vennegruppe, og de hang hele tiden ud med min ekskæreste og hans venner. De var ikke ligefrem glade for mig på det tidspunkt, fordi jeg havde slået op, så jeg husker følelsen af at være alene og udelukket af fællesskabet. Jeg følte mig vraget og ligegyldig, og jeg kan se på mine videoer fra den tid, at jeg havde det virkelig skidt. På den tid var Ask, social medie, hvor man anonymt stillede spørgsmål til en profil, virkelig stort. Alle havde det. Der begyndte angrebene. Det var mine nære venner, der førte an i mange tilfælde. Det var tydeligt, og min ekskæreste var også med. Jeg var så ulykkelig over det. Det, der blev postet, var fuldstændig usandt, men det hjalp ikke. Jeg kan huske, at jeg lå i min seng, helt ødelagt, uden at kunne gøre noget som helst. Jeg svarede ikke engang. Når jeg tænker på det i dag, vil jeg ønske, at jeg havde reageret. Jeg gav dem bare lov til det dengang. Også derfor er det så vigtigt for mig at sige noget nu. At sige fra og vise mig selv kærlighed og respekt. Jeg havde det virkelig dårligt i den tid, og jeg begyndte at drikke og ryge. At flygte lidt fra mig selv og forsøge at komme ind i varmen igen. Jeg var vild, udviste en hård og ligeglad facade og ignorerede mine følelser. Jeg vidste egentlig godt, at jeg ikke fortjente den behandling, men det var virkelig voldsomt at være så alene, så jeg ignorerede mig selv og hvordan jeg egentlig havde det. Jeg konfronterede ikke mine venner, men kom med i fællesskabet igen. Det skal lige siges, at det var sindssygt populært at lave sådan nogle private Instagram-profiler, hvor kun ens venner kunne følge med. Her lagde man typisk ting op fra fester, eller fuck ting, man havde gjort og lavet sammen med sine venner. Det var her, man delte det, man aldrig frivilligt ville vise til sine forældre. Ikke noget, der var sindssygt over grænsen, men bare sådan lidt det, man kun gik og havde med sine venner. Måneden efter fik jeg en besked fra en ven med nogle egentlig ret uskyldige, men for mig private og pinlige billeder. Han skrev, er det meningen, at de her skal ud? Jeg genkendte billederne fra min private, lukkede Instagram-profil. Jeg fik det største sug i maven, og jeg begyndte at ryste. Indtil da havde mit image på YouTube været meget uskyldigt, og nu kunne man pludselig se mig ryge cigaretter og drikke alkohol. Jeg følte mig afsløret og krænket på én gang. På den ene side, hvad vil folk tænke? Hvad vil min mor tænke? Og på den anden side, en følelse af at være så magtesløs og ked af det og alene. Det der pres omkring, hvordan man virker på andre, kan være så stort, og når der er så mange, der kender en. Jeg kunne næsten ikke klare det. Jeg gik helt i sort. Jeg følte, der var nogen, der havde taget noget fra mig, som jeg ikke var klar til at vise verden endnu. Jeg var så forpint af tanken om, hvem der havde leaket de fotos. Pludselig kunne jeg ikke stole på nogen. Jeg spurgte alle og fik at vide, at nogle af dem godt vidste, men ikke ville sige det. Jeg ved det stadig ikke den dag i dag. Det værste er tanken om, at der var nogle mennesker, jeg havde troet var mine venner, og derfor lukket ind på min private Instagram-profil, der kunne finde på at stikke mig i ryggen. Jeg ved stadig heller ikke, hvem der lavede den første store hate-side, men jeg ved, at hende, jeg engang betragtede som min bedste veninde, der mødte hende, kørte en hate-side mod mig. Det var Se og Hør gang 100, og folk var ellevilde. Det var som om ingen tænkte over, at jeg bare var et menneske, der blev udnyttet i en kold jagt på likes og følgere. Det gør mig stadig så vred. Efter cirka 3 svære måneder mødte jeg en fantastisk pige. Vi havde hver vores fortid, men vi slog os løs sammen. Vi var weekendveninder, og vi var vilde sammen. Hun kendte altid en fest. Vi blev hurtigt ret tætte. Hun var måske ret hård og grænseoverskridende, kan jeg se nu, men mod mig var hun virkelig sød. Jeg havde aldrig oplevet, at hun gjorde mig noget ondt. Vi havde det vildt godt sammen. Der kom flere og flere gossipsider til, men det var som om, jeg endelig havde fundet en ven, som ikke havde noget med alt det at gøre. Måneden efter gik det bare amok. Nu var det ikke bare Instagram, men også Facebook-sider og på folks Snap-stories. Det var særligt 2 drenge fra min skole, som begyndte at skrive alt muligt om mig på Facebook. De brugte særligt den virkelig ledede Facebook-side Offensimentum, som nærmest bare blev lavet med henblik på at mobbe og få likes.
Jeg kan huske, at min veninde scrollede gennem siden og så, at jeg blev kaldt en lille dumbass bitch. Mennesker, der kendte mig, gjorde grin med mig og min akne og kaldte mig pizzafjæs, skrev, hun tror, hun er noget, og den slags. Den ene af de drenge fra min skole, som stod for de fleste af de kommentarer, begyndte målrettet at chikanere mig. Jeg tror, det var med hensigt på at få en reaktion ud af mig. Han havde en kæreste, som af en eller anden grund virkelig ikke kunne lide mig, og han hang med en masse mennesker, som ikke kendte mig, og som jeg ikke kendte, men som på baggrund af de mange rygter havde besluttet, at jeg var forfærdelig. De chikanerede mig i flere måneder, og de skrev lede ting til mig, taggede hinanden internt på min Instagram, kaldte mig grim og gjorde grin med mig. Den private video, alle har set af mig, og som startede det hele. Dengang min kæreste jeg havde brudt, og det var værst med min vennegruppe, var der særligt en aften, som skulle vise sig at blive starten på et mareridt, der stadig ikke er slut i dag. Vi festede i Søndermarken, når vejret var til det, alle os fra Valby. Det var september, og jeg havde købt en flaske vodka til 380 kroner, for jeg skulle bare vise folk, at jeg var sej. Jeg var blevet stukket i ryggen, og min attitude sagde, at jeg ikke gav en fuck. Jeg blev stangstiv. Jeg havde bare brug for at glemme og forsvinde lidt. Giv slip og have det sjovt. Vi legede alle sammen truth or dare, og det var vildt sjovt, fordi vi alle sammen var så fulde, og hæmningerne var væk. Jeg fik en dare om at give en flaske mit bedste blowjob. Det var i total sjov, og alle var med på den. De andre opførte sig ligesådan og værre, men jeg blev filmet. Jeg husker det som om, at det i situationen kun var sjovt. Det var ikke pinligt, det var ikke krænkende. Vi legede bare, og det der skete, blev først upassende og dybt pinligt for mig, da det blev delt i en helt anden kontekst. Om mandagen kom jeg i skole, og vi grinede bare aftenen og situationen sammen. Jeg følte, jeg var blandt venner. Vi var der alle sammen og var alle sammen med. Jeg vidste bare på det tidspunkt ikke, at jeg var blevet filmet. Jeg kan huske, at der var en, der sagde, ja, Louise var i hvert fald rimelig vild. Og så viste han mig videoen. Jeg var lidt ligeglad og grinede lidt af det sammen med de andre. Af at vi var fulde, og det var langt ude og sjovt. Ham, der filmede mig, spurgte, om han måtte sende videoen til en, vi kender. Jeg sagde, ja, bare han ikke sender den videre. Jeg var egentlig ikke ligeglad. Jeg kunne godt se, at videoen var over min personlige grænse. Jeg havde jo været alt for fuld, men det skulle aldrig have været filmet. Men være forblevet i nuet. Men igen, jeg prøvede som så mange gange før at lege den iskolde og ligeglade pige, der bare ikke gav en fuck. Jeg troede, det ville være med til, at folk så ikke synes, det ville være sjovt at sende den videre, fordi de jo egentlig godt måtte. Du ved, det er altid sjovere, når man ikke må, desværre. Der gik nogle dage, og pludselig havde alle den video. Jeg kan huske, at jeg fik at vide, at der var folk, der stod på gangen og købte den af hinanden. Det var der, det begyndte at ændre karakter. Videoen var taget helt ud af kontekst, og det blev ubeskriveligt ubehageligt for mig. Jeg var fuldstændig magtesløs og kunne bare se på, mens helvede brød løs omkring mig. Først var der et par venner, der havde den, som min klasse, som min årgang, som min skole, så hele Valby, så hele København, Sjælland, videre til Fyn og Jylland. Alle unge i Danmark. Den video blev definerende for mig. Det er den, der dukker op de første 10 sekunder, når jeg møder nye mennesker. Og det er dybt ydmygende og skamfuldt, fordi det virker så seksuelt, selvom det ikke var det. Også selvom det i udgangspunktet var helt uskyldigt og intet at skamme sig over. Jeg har svært ved at tro på, at de mennesker, der bliver ved med at bringe den video op i dag, når de møder mig, ikke ved eller kan forestille sig, hvor ubehageligt det er for mig. Jeg forstår ikke, at de ikke bruger et sekund på at sætte sig ind i mit sted og være ordentlige ved mig. Jeg møder stadig videoen i dag, og det gør mig stadig vildt ked af det. Lad mig fortælle jer om endnu en angstprovokerende oplevelse, jeg har haft. For nylig var mine venner og jeg til Rødovre Byfest, og vi havde det sindssygt sjovt. Vi slog os løs på dansegulvet og havde en fest. Livet var så glimrende og fredeligt, men med et sekund vendte det den anden vej rundt. Jeg kunne mærke, at der var en, som meget pludseligt holdt sin arm om mig, så jeg vendte mig hurtigt om for at se, hvem det var. Det var en dreng, jeg slet ikke kendte,
og han stod med alle sine drenge bag sig, som om at det var planlagt. Alle mine veninder, som jeg stod og dansede med på daværende tidspunkt, kiggede mærkeligt på ham, men jeg fik vredet mig ud af hans greb og dansede videre. De blev ved med at hive i mig og vende mig rundt på en meget voldsom og manipulerende måde, men det havde jeg ikke lyst til. En af drengene flåede mig bagud, og jeg endte hurtigt inde i midten af deres cirkel, hvor de hoppede rundt og skubbede til mig, mens de filmede mig. De råbte mit navn højt, mens de grinte. Jeg var som et dyr i et cirkus. Jeg dækkede for mit ansigt, for jeg gad ikke, folk skulle se mit grædefulde ansigt i de videoer, de tog. Det gjorde både ondt fysisk, men især psykisk, da det føltes som et overfald. Jeg synes virkelig ikke, det var sjovt, og jeg følte, at jeg blev skubbet rundt i evigheder. Det var så ydmygende ikke at kunne gøre noget. Jeg prøvede ihærdigt at komme ud, indtil jeg fik fat i en af mine veninder, som så fik trukket mig ud. Folk spurgte, om jeg var okay, og jeg nikkede, men det var jeg ikke. Jeg dansede videre, mens jeg kunne følge med i, at drengene stirrede på mig. Angsten steg fra gulvet og op i hele min krop. Jeg kunne slet ikke lide at være der længere. Jeg var seriøst bange. Ham den ene masede sig igennem mine veninder og hen til mig. Så sagde han, lav lige et Louise Madsen pikshow. Der gik alt i stå. Han refererede til den video af mig, selvom det nu er mere end 2 år siden. Jeg havde endelig fået den ud af min verden, men der var der en gruppe respektløse drenge, som stadig kun havde den video i hovedet, når de kiggede på mig. Alt sortnede for mig i det sekund. Især fordi han lige bagefter grinede hånfuldt og gav alle sine venner high fives. Det var sjovt for dem. At nogle fremmede drenge, jeg aldrig i mit liv havde set eller hørt om før, kunne ramme mig så dybt, både på det fysiske og mentale plan, er så langt ude. Jeg forstår ikke mennesker, der gør dette. Det er også derfor, jeg gerne vil være ærlig og fortælle bagsiden af at være et kendt navn. Jeg vil gerne vise folk, hvad der rigtigt sker bag mine glade og sjove snaps, fra når jeg for eksempel er til Rødovre Byfest en sen sommeraften med alle mine bedste venner. Men jeg vil også gerne have folk til at tænke over, uanset om man er kendt eller ikke kendt, hvad man går med til at lave, som bliver filmet. Det er vigtigt at huske, at noget, der kan virke som sjov og ballade i en festlig sammenhæng, godt kan få en helt anden mening, hvis de bliver delt på de sociale medier efterfølgende. Og det kan man godt glemme, når man sidder i situationen. Om at være bange for at gå på Nørreport. Hatesiderne fortsat i det uendelige, og selvom jeg godt vidste, at jeg ikke skulle reagere, var der en dag en kommentar på Instagram, der blev dråben, som fik glasset til at flyde over. Stik imod, hvad jeg normalt gør, svarede jeg igen i vrede. Nu havde de endelig noget, de kunne bruge imod mig. De lavede et screenshot af min kommentar og brugte den helt ude af kontekst, uden at fortælle noget om sammenhængen. Ingen var rigtig klar over, eller havde fulgt med i den konstante og langvarige mobning, de havde stået for. Jeg kunne se offentlige opslag på Facebook fra folk, jeg ikke kendte, der truede med at slå mig, næste gang de så mig i byen. Det blev sådan, at jeg holdt mig helt væk fra Nørreport, fordi jeg var bange for overfald. Der var et miljø af unge derinde, som jeg ikke kender, men som jeg fik at vide hadet mig rigtig meget. En enkelt vinteraften i marts var det for besværligt for mig og en veninde at komme udenom Nørreport, så jeg gav mig. Jeg kunne mærke angsten i min ben øjeblikkeligt, som om den steg op gennem jorden. Min veninde vidste slet ikke, hvor slemt det var. Allerede da vi nærmede os Kultorvet, spottede jeg den første gruppe af drenge. Jeg greb min venindes hånd og forsøgte at haste forbi dem, mens vi kunne høre, at de begyndte at råbe og gentage mit navn igen og igen og snakke om mig. Da vi var forbi dem, var det som om de sværmede efter mig og begyndte at kalde mig ting. Luder, kan jeg tydeligt huske. Alt deres snak var krænkende på en seksuel måde, og jeg blev vildt bange for, hvilke usande ting og rygter de nu havde hørt. Jeg kendte ikke de her mennesker, som spredte rygter om mig, men jeg vidste, at de kendte min ekskæreste, og det gjorde ondt. Min veninde var helt i chok. Hun havde lyst til at gøre noget, råbe et eller andet. Jeg kan huske, at jeg tog hende og hev hende med mig. Du bliver bare hos mig. Vi skal bare gå videre. De skal ikke have noget af os. Det gjorde mig aldrig noget fysisk, men det ramte vildt hårdt psykisk. Det var der, jeg for alvor begyndte at få angst. Jeg var så vred, men kunne ikke reagere.
Jeg har prøvet at møde en af dem, der var aller værst, og som skrev de ledeste ting i et lyskryds, ikke 5 minutter efter, at han havde kaldt mig de grimmeste, vildeste ting på nettet. Han stod der lige over for mig ved højlys dag. Han turde ikke engang kigge på mig. Jeg kunne se, at han rystede. Det er vildt, hvad man kan få sig selv til, når man kan gemme sig bag en skærm. Eller når man er flere sammen i en gruppe. Jeg gjorde ingenting, sagde ingenting, så bare på ham og var chokeret. Mine venner hang stadig ud med ham. Ingen turde sige noget. Fremmede, der har brug for at ydmyge mig. Jeg har desværre så mange af den slags oplevelser, som jeg husker alt for tydeligt. Jeg håber, at det aftager med tiden. Min veninde og jeg var på vej til fest i Farum, da vi sad i S-toget og hyggede os. Der var åbent ud til cykelkupéen, hvor der stod en masse højtrystede drenge. Vi tænkte, at vi måske skulle til samme fest, men holdt lav profil. De begyndte at snakke til os, og vi fandt ud af, at vi faktisk skulle til den samme fest. De snakkede og var meget offensive, begyndte at flirte på sådan en meget macho-aggressiv måde, og særligt en fyr, som virkede lidt som bossen, sad og stirrede meget intenst på mig. Han spurgte til sidst, er du ikke Louise Madsen? Og jeg fandt ud af, at de godt vidste, hvem jeg var. Jeg svarede ja, og det gik rimelig meget amok over. Der var en meget respektløs stemning, og de begyndte at tale om, hvor meget jeg tjener, og hvad jeg skulle gøre for dem. Ham, der stirrede, ville have et billede af mig. Han lavede sjov med det på en måde, som var ubehagelig over for mig, og til sidst hævde han bare fat i mig og tog billedet. Han sagde mange tak, og så sad han ellers med sin telefon resten af turen. Hans meget fulde ven satte sig ved siden af mig og ævlede, mens han tjekkede sine snaps, og så kunne jeg pludselig se det billede, jeg lige havde fået taget med hans ven på skærmen. Teksten lød, Louise Madsen, den fucking luder. Hvorfor gjorde du det? Spurgte jeg. Han grinede bare af mig. Det sker stadig i dag. Fremmede mennesker, der råber hadefulde og vrede ting til mig, som ikke rigtig giver mening. Jeg er virkelig chokeret over det. Der er også mange, som bliver sure, hvis jeg ikke lige er på. Der var en episode i en bus med en storebror og hans 2 små søskende. Jeg kunne se, de vidste, hvem jeg var. Jeg havde høretelefoner i, men kunne høre, hvad de sagde, selvom de sad 2 sæder bag mig. Det var ikke rart eller sødt, men mere sådan hysterisk. Jeg kan tydeligt huske, at han sagde, se, hun gider ikke bruge tid på sine fans. Nu går hun sikkert hjem og laver en video om, at hun bliver chikaneret i offentligheden. Jeg vendte mig helt instinktivt om og så på ham. Han fik et chok. De ville gerne have et billede og begyndte at fotografere mig i selfies uden overhovedet at spørge. Det var vildt ubehageligt. Det gik så hurtigt, og det var ikke en stor ting, men bare det, at fremmede mennesker på den måde har en fjendtlig eller vred holdning over for mig. Jeg ville ønske, de ville tænke over, hvor voldsomt det er. Hvem gjorde det mod mig? I foråret 2017 blev jeg konfirmeret. Min tætte, daværende bedste veninde, som jeg har fortalt om, var med til min konfirmation, og jeg var med til hendes. Vi var blevet vildt gode veninder på meget kort tid. Efter konfirmationen var jeg stadig vildt indebrændt over hate-siden Gossip Louise Madsen, og jeg kunne ikke slippe tanken om, hvem der havde startet den. Nogle af siderne kørte stadig efter 8 måneder. Jeg snakkede sammen med en af mine skoleveninder, som intet havde med den verden at gøre, og vi besluttede os, at vi ville finde ud af, hvem der havde gjort det. De var så søde at hjælpe mig med at lege detektiver. Vi ringede rundt til alle dem, som vi vidste havde snakket om det eller kendt til det. Vi blev ved med at høre navnet på min veninde. Jeg brød ind hver gang og sagde, det er jo ikke hende, det kan det ikke være, stop nu. Hun er min bedste veninde, selvfølgelig er det ikke hende. Sådan tænkte jeg. Til sidst havde jeg hørt det så mange gange, at jeg ringede til min veninde og fortalte, hvad jeg fik at vide. Det var i hvert fald ikke hende, men vi kunne sagtens møde og tage en kop kaffe og snakke om det, sagde hun. Det var der, jeg først fik det mærkeligt. Vi aftalte at drikke kaffe, og hun blev ved med at skyde skylden på en anden. Jeg var i chok, så jeg troede på hende, selvom der et eller andet sted var nogle alarmklokker, der ringede. Mine veninder fra klassen var meget beskyttende over for mig og troede ikke et sekund på hende. Det fik mig igen til at tvivle, at de var så insisterende. De arrangerede et møde på den franske café ved Søerne, hvor min veninde
og hendes veninde, som hun gav skylden, jeg selv og min skoleveninder var med. Dagen kom, da vi skulle mødes med dem. Jeg var super nervøs. Det var en virkelig varm dag i maj. Jeg var helt hvid i ansigtet. Jeg kunne mærke min angst, sad og trippede og kunne slet ikke være i min krop. Da min veninde og hendes veninde kom, gik min skoleveninder virkelig til den med alle mulige argumenter og beviser. Til sidst sagde hun, det var mig. Det var et helt fysisk chok for mig. Ligesom at blive slået hårdt i maven, så man mister al luft. Det var den dag, jeg fandt ud af, at det var min bedste veninde, der havde lavet en af gossipsiderne mod mig. Og fået spredt en krænkende video af mig til hele Danmark ved at dele den på nettet. Jeg ved dog stadig ikke, hvem der lavede den oprindelige store side. Men jeg vil gerne takke mine tre veninder for at have været trofaste detektiver. Det kan være, at det virker ligegyldigt i det store hele. Men når man har været jaget på den måde, betyder det enormt meget at vide, hvem der har været efter en. Det blev sommer, og det var en tid, hvor jeg og mine venner hang meget ud i Kongens Have med en masse kolde øl. Det er næsten lidt festivalagtigt, når nærmest alle møder op. Som om alle bare stimler til, og så sidder man i små grupper og hænger ud, og går måske rundt mellem grupperne og hilser og snakker. Jeg kan huske, at jeg sad med min veninde og nogle andre venner på tæpper midt på græsplænen. Jeg var blevet rigtig fuld, ups, havde det grineren og hyggeligt, glemte lidt al mylderen i mit hoved og angsten for, at folk ville komme over og chikanere mig. Pludselig kom der en dreng hen til mig. Han kom bagfra og stak sin telefon med den pinlige video af mig op i hovedet på mig. Jeg tænkte mig ikke om, men reagerede bare. Jeg gik fra at have det vildt rart til at have det forfærdeligt på et sekund. Jeg rejste mig og stillede mig foran ham og spurgte, hvorfor viser du mig den? Er det sjovt for dig? Han vidste ikke, hvad han skulle sige, og grinede bare af mig. Min veninde kom og forsøgte at trække mig væk. I det hun gjorde det, puffede jeg til hans brystkasse. Det var som om, at han begyndte at forstå, at det han gjorde, gjorde mig virkelig ondt. Han kunne se, at jeg virkelig, virkelig ikke havde det godt. Min veninde og jeg gik væk. Jeg var rasende, og hun prøvede at få mig til at falde ned. Han kom hen imod os, og jeg sagde skrid, for jeg var vant til, at det bare var mere hate. Men han sagde, at han gerne ville undskylde. At han godt kunne se, at det ikke var fedt for mig. Jeg kan huske, at jeg sagde, tak, men tænk dig lige om en anden gang. Han sagde, det skal jeg nok. Og så gik han. De første forsøg på at få hjælp. Min veninde og jeg gik tilbage til de andre, og i græsset lå der et glasskår. Jeg samlede det op og tog det i lommen. Vi satte os tilbage, og jeg var vildt fuld og ked af det. Uden at tænke over det, tog jeg glasskåret op af lommen og snittede 5 lange sår tværs over mit ene lår. Folk omkring mig så det jo selvfølgelig. De så mig gøre det og så blodet, der begyndte at løbe. Jeg kan huske 2 drenge, der bare sad og stirrede på mig med åben mund. Folk blev vildt chokerede. Min veninde tog glasskåret, smed det og spurgte drengene, hvorfor de ikke havde gjort noget. Jeg var fuld og haltede, hjulpet af mine veninder. På vej ud af Kongens Have kom der en dreng, jeg ikke kendte. Han tog sit skjorte af, satte sig ved mit ben og bandt det om sårene. Vi tog hjem til min veninde, og hun rensede sårene. Jeg kunne ikke mærke noget og faldt hurtigt i søvn. Dagen efter fortalte jeg min mor, at det var min venindes kat, der havde gjort det. Jeg løj der og har det super dårligt over det den dag i dag, men jeg kunne simpelthen ikke få mig selv til at sige, hvad der rigtigt var sket. Det kunne jeg bare ikke. Og jeg følte, at jeg godt kunne bære al smerten selv. Jeg kan stadig komme gående og komme i tanker med alle de situationer, hvor folk har opført sig ubehageligt over for mig. Så forestiller jeg mig, at der kommer en op til mig og siger et eller andet grimt, og jeg så endelig kan reagere og svare for mig. Nærmest bare banke dem ned. Det er næsten sådan en slags terapeutisk fantasi, som lader mig komme af med noget af al den vrede, jeg skulle holde inden. Et mareridt i Kongens Have. En af de grimmeste episoder, jeg nogensinde har været udsat for, fandt også sted i Kongens Have. 2-3 uger efter det sidste sammenstød, var jeg nogenlunde ok, og jeg turde godt tage i Kongens Have igen. Allerede på vejen derhen blev der råbt vildt meget efter mig. Vejret var vildt godt, og der var mange mennesker. Jeg kan huske, at jeg havde en ven med, som udbrød, hold da op, er du så kendt?
Jeg blev omringet af folk, der skulle tage billeder. Nogle folk var søde, og nogle var bare sarkastiske. Alle slags henvendelser. Der var så mange, der stoppede mig, og jeg ville bare gerne igennem. Man skal jo smile og virke venlig og sød og glad. Giv et godt førstehåndsindtryk, for jeg er jo et navn og en offentlig person, men det var så grænseoverskridende. Mine venner måtte hive mig ud af mængden. I den slags situationer får jeg lyst til at tage solbriller og hætte på, men jeg vil også bare gerne leve. Keep calm, Louise Madsen. Du er ikke Justin Bieber, sagde jeg til mig selv. Så, videre i programmet. Vi kom derhen, hyggede os, hang ud, drak nogle øl, nød bare sommeren, som man jo gør. Vi stod i en gruppe ved et træ, da tre piger nærmer sig. Den ene gik forrest og var tydeligt leader of the group. Først troede jeg, at de var fælles venner, som bare ville hilse på mig. Jeg kan faktisk ikke huske, hvad hun sagde, men jeg kan huske, at hendes attitude var fjendtlig. Jeg kunne mærke, at hun havde noget imod mig, og at hun ikke var bange for at vise det. Hun gik tilbage til sin egen vennegruppe, som var længere væk fra os, og jeg kunne høre grin og hån derhenfra. Jeg kunne se, at hun imiterede mig på den video, der var leaget af mig. Jeg ignorerede det, for det er det eneste, jeg kan gøre i de situationer. Jeg ved, at jeg for alt i verden ikke skal reagere, men hun kom tilbage igen. Hun spurgte mig om nogle lidt random ting, hvad jeg tjente eller noget eller det. Det kan jeg ikke helt huske, men jeg kan desværre sagtens huske hendes attitude. Hun ville mig ikke noget godt. Jeg vendte ryggen til hende for at tale med nogle andre, men kunne pludselig høre min veninde bag mig. Hun reagerede på, at den fremmede pige var begyndt at stå og genopføre den berømte scene fra den berømte video næsten helt op i min nakke. Min veninde blev sur og spurgte hende, hvad hun lavede. Tror du, det er sjovt for Louise? Det gik ret hurtigt op for mig, hvad der skete, og jeg kan huske, at jeg i starten prøvede at tale stille og roligt til hende. Kill her with kindness. At tale hende til fornuft. Men hun var flabet, og jeg begyndte at hæve stemmen. Min veninde stod ved siden af hende og kunne se, at den fremmede pige havde sat sin telefon til at optage, mens hun filmede vores fødder. Altså optage vores samtale. Det her var første gang, jeg faktisk reagerede, og hun fik alt min vrede. Jeg synes, det var så tarveligt at filme mig i smug. Filme, at jeg reagerede. Jeg kan huske, at jeg slog hårdt til hendes telefon, som fløj 5 meter hen ad græsset, og at jeg skubbede hende med begge hænder og al min vægt så hårdt, at hun faldt bagover og landede i græsset. Mine venner hævde mig væk derfra, og en af dem sagde, Louise, det kan være, der er nogen, der filmer. De bekymrede sig om mig og prøvede at beskytte mig. Pigen løb væk. Jeg tror, hun blev bange, fordi jeg var så vred. Hun havde nok ikke regnet med, at jeg ville reagere. Vreden fyldte hele min krop, og jeg hyperventilerede. Jeg åbnede øjnene og mærkede, at min veninde ruskede i mig. Jeg var simpelthen besvimet. Alle stod i en cirkel omkring mig, og jeg havde det samme ubehag i min krop. En følelse af at være blottet, og at en masse mennesker igen så noget af mig, som ikke var til dem. Mine veninder ville have mig med hjem, men jeg ville ikke gå. De blev ved, men jeg nægtede. Nu havde jeg reageret mod noget, som jeg syntes var ubehageligt, og jeg kunne ikke gå fra det, før jeg vidste mere. Hvis der var en ny ubehagelig video i omløb, ville det hele jo bare starte forfra igen. Nu hvor jeg var gået i gang med at stikke op for mig selv, kunne jeg ikke bare stoppe igen. Det endte med, at alle mine venner frontede hendes venner med krav om, at den video, hun havde filmet, blev helt og aldeles slettet. Det lykkedes. Da jeg havde forsikret mig om, at videoen var blevet slettet, kunne jeg tage hjem med mine venner. Da det går helt galt for mig. Kort tid efter den virkelig ubehagelige oplevelse i Kongens Have i juni, i den sidste uge af 8. klasse inden sommerferien, kulminerer det hele ligesom. Alt var for meget. Hvert et ar har sin historie. Vi var til fest på Frederiksberg hos en pige, der boede i et flot hus. Det var en virkelig god fest, og der kom mange, jeg kendte. En virkelig, virkelig god fest. Alt var godt. Men der var noget, der hævde mig tilbage i alt det grimme. Jeg var fuld, og jeg var sårbar. Jeg søgte væk og prøvede at være alene og falde ned igen. Jeg stod ude på vejen, og det var som om, jeg bare blev overvældet af hele det år, jeg havde haft, og alt det, jeg havde været igennem. Det var lidt ligesom i en film,
hvor det hele væltede ind over mig i brudstykker. Ting, der var sket. Alt det, folk havde sagt og ikke havde sagt eller ikke havde gjort. Alt det, jeg havde gjort og sagt og ikke kunne sige eller gøre. Jeg er ikke et menneske, der græder nemt. Jeg giver ikke slip på den måde. Men jeg begyndte at græde. Med et glasskår, jeg fandt på vejen, lavede jeg 25 dybe snit i min venstre læg. Hvert snit var en historie, en hændelse, et flashback fra sidste år. Mine to veninder ledte efter mig og fandt mig ude på vejen. Jeg græd, og det blødte virkelig meget. Det var et rent råb om hjælp. Det forstår jeg godt den dag i dag. De hentede et viskestykke, som de bandt om mit ben og gav mig en cola. Jeg kunne slet ikke mærke mit ben på det tidspunkt. Vi tog på Mac'en. Det er egentlig helt vildt, og i dag fatter jeg ikke, at der ikke var nogen, der ringede efter en ambulance. Bagefter tog vi hjem og sov, og da jeg vågnede næste dag, havde jeg faktisk glemt det. Men så ramte det mig, og jeg kiggede ned ad mit ben. Det var fyldt med de mange åbne sår. Jeg tror aldrig, at jeg har været så vred på mig selv. Det ville blive så svært at skjule nu. Ingen ville tro på, at det var en kat. Sårene var virkelig dybe. Og jeg var bare så sur på mig selv. Jeg lignede trash. Jeg havde såret med gammel makeup, helt forgrætte øjne, helt dårlig hud, helt fra den. Jeg tog hjem. Og jeg sagde hej til min mor, som sad i vores have med en veninde. Jeg gik op på mit værelse, og jeg kan huske, at jeg gik frem og tilbage og tænkte over, hvad jeg skulle sige til min mor, så hun ikke flippede ud og blev helt ulykkelig. Jeg var nærmest angst, så bange var jeg. Min mor anede ikke, at jeg nogensinde havde cuttet. Hun anede ikke, at jeg var så ked af det, som jeg var. En halv time efter kom hun op til mig. Hun kunne se, at der var noget galt. Igen, jeg græder aldrig, men jeg begyndte bare at hulke. Helt vildt. Jeg prøvede at fortælle hende, hvad der var sket. At jeg var til en fest, at det gik over gevind, at jeg havde skåret i mit ben. Hun ville se det, men jeg ville ikke vise hende det. Jeg var bange for, at hun ville blive hysterisk, og jeg kunne bare slet ikke magte mere på det tidspunkt. Men hun hentede sin kæreste, som var virkelig god til at være rolig i situationen. Vi satte os sammen, og han lod mig forklare, hvad der var sket, helt stille og roligt, så jeg kunne forberede dem på synet, inden de så benet. Jeg bad dem om ikke at sige noget, før de så det. Jeg var så ubeskriveligt sårbar omkring det. Til sidst løftede min mor forsigtigt i buksebenet og sagde så stille og roligt, ja, vi må nok hellere ringe til lægen. Vi blev henvist til akutmodtagelsen. Jeg græd. Jeg græd, for da jeg viste min mor mit ben, og konstant i de næste 3 døgn. Are you kidding me? I venteværelset på Hvidovre sad der en pige på min alder med et brækket ben. Hun kiggede meget på mig, men hun virkede ikke varm eller sød. Nærmere kold og fjendtlig. Igen, jeg magtede virkelig ikke mere på det her tidspunkt. Senere fik jeg at vide af en bekendt, at pigen var taget i skole og havde sagt, jeg så Louise Madsen på hospitalet. Hold kæft, hvor hun grim i virkeligheden. Wow, ikke? Da jeg kom ind til lægen, kunne jeg slet ikke sige noget. Jeg skulle tage mine bukser af, men jeg kunne ikke få mig selv til det. Jeg turde ikke se på det. Jeg skruede en attitude på. Jeg tror bare, at jeg havde givet helt op. Jeg var håbløs og kunne slet ikke se, hvorfor det vedkom lægen. Jeg græd bare, og min mor græd. Hun fortalte lægen, at jeg havde skåret mig i benet, men jeg kunne jo ikke forklare, hvorfor. Jeg blev sendt videre til et andet venteværelse, hvor jeg fik min egen stue med en seng, og der kom en overlæge ind til mig. Hun bad min mor gå ud, og så blev det nemmere for mig at tale. Jeg fik hulket, at jeg havde haft det rigtig dårligt. Det var vildt mærkeligt at sætte ord på det. Det har jeg faktisk aldrig gjort sådan rigtigt. Overlægen sagde, ej, hvor må du bare have haft det dårligt. Fysisk smerte er bedre end psykisk. Du råber jo bare om hjælp. Jeg kan huske, jeg var helt målløs, for hun sagde bare det hele i 2 sætninger. Sårene skulle renses, og det er til dato den vildeste smerte, jeg har oplevet. Jeg fik et par krykker, og vi fik at vide, at vi skulle henvende os til vores egen praktiserende læge. Hun så på det, og jeg fik noget medicin. De satte strips på, da det var for sent at sy, og vi bandt benet ind, da vi kom hjem.
Det gjorde ikke ondt, og jeg skulle i skole mandagen efter. Jeg kan huske, at da jeg vågnede, var jeg virkelig nervøs for at tage i skole. Hvad skulle jeg dog sige til folk, når de spurgte, hvad der var sket med mit ben? Men jeg tog i skole. Det var mandagen i den sidste uge inden sommerferien. Alle spurgte selvfølgelig, hvad der var sket, men jeg svarede ikke. Jeg anede ikke, hvad jeg skulle sige. Det var en varm sommerdag, så jeg kunne ikke skjule mit ben. I frikvarteret var alle glade. De skulle på bryggen efter skole, lige inden ferien. Jeg var bare så ked af det. Jeg kunne ikke holde tårerne tilbage. Det hele var for meget, og jeg var nødt til at gemme mig på toiletterne, hvor jeg sad og græd i hele frikvarteret og hele næste time. Mit ben begyndte at gøre sindssygt ondt. Jeg kunne slet ikke støtte på benet til sidst. Min veninde hjalp mig ned i kantinen, hvor jeg også begyndte at græde. Jeg sagde, det var på grund af smerter, men det var det ikke kun. De ringede efter min mor, og jeg blev nærmest båret ned i min mors bil af mine veninder. Min mor fortalte mig, at vi skulle på psykiatrisk akutmodtagelse. Hun havde talt med lægen. Vi kørte derhen, og mit ben gjorde så sindssygt ondt. Jeg var fuldstændig udmattet af at græde. Endelig kom der en kvinde og skulle tale med mig, men jeg havde følelsen af, at hun intet forstod. Jeg kan huske, at jeg blev så vred. Hun lod mig ikke tale færdig, og hun opførte sig som om, at hun vidste mere om mig, end jeg selv gjorde. Hun spurgte, om det var fordi, jeg ville have opmærksomhed. Det endte med, at hun sagde, der er ikke noget, vi kan gøre. Jeg var så vred og ville bare væk. Så vi tog videre til min egen læge, og jeg fik antibiotika mod den betændelse, der var ved at komme. Jeg kan huske, at jeg var derhjemme, og jeg kunne slet ikke mærke, at penicillinen virkede. Det blev værre og værre, og jeg kunne følge med i, at alle mine venner var på bryggen og badede og bare havde det fantastisk. Jeg var vred på alle. Det var helt irrationelt, men jeg følte på det tidspunkt, at jeg havde været med til det, der var blevet gjort mod mig, fordi ingen tog det alvorligt. De vidste det jo godt, men der var ingen, der gjorde noget. Som om ingen tog mig seriøst. Sådan føltes det. Jeg syntes, at det hele var alle andres skyld, og den følelse af at være offer er skrækkelig. Det er næsten det værste. Man er aldrig mere svag, end når man er et offer. Det var forfærdeligt at ligge der og se på, at alle havde det sjovt. Jeg var helt død. Som et totalt mentalt sammenbrud. Jeg har aldrig prøvet noget lignende. Jeg var limet til min seng, og det ville jeg også have været uden benet. Jeg græd og græd. Det var en konstant gråd. Det var som om alt ville ud. Tårerne løb bare ned af mine kinder, og mine læber bævede hele tiden, i lang tid. Hvis jeg skulle tale, begyndte jeg at hulke. Jeg græd mig i søvn, og jeg græd, da jeg vågnede. Alt det, jeg ikke havde grædt før. Min meget søde veninde Maja kom forbi en af dagene med chokolade til mig. Det var så hyggeligt, og betød bare virkelig meget. I løbet af ugerne, der gik, fik jeg endelig piller, der tog smerten og lindrede betændelsen, og min far kom og bandt benet ordentligt ind, så jeg bedre kunne gå på det. Min mor og far var rigtig søde ved mig, men der var bare ingen, der rigtig forstod. Mine veninder, som havde hjulpet mig ned i bilen, havde jeg ikke hørt et ord fra, men jeg kunne se dem feste på Snap Stories og på Instagram. Da jeg konfronterede dem med det, blev de bare sure på mig. Jeg følte mig totalt alene, og jeg var egentlig alene. Men min familie var der trods alt, også selvom de ikke forstod. Og det er jeg så taknemmelig for. Jeg tog til New York med min far og min lillebror, og det var godt at komme væk, rigtig, rigtig langt væk, og endda til verdens mest vidunderlige, fantastiske, vilde by. Det hjalp mig virkelig. Jeg kom hjem og tog så til Hamburg med min mor, og så til Grækenland med min far igen. Den sommer blev en time-out, hvor jeg samlede kræfter og blev ladet op igen. Vejen videre. Første dag i 9. klasse skulle jeg tilbringe med mine virkelig gode venner, men samtidig med nogen, som jeg følte mig svigtet af, fordi ingen havde taget mobningen seriøst. Jeg fik talt med en psykolog, fordi jeg gerne ville have hjælp til at håndtere alt det, der var sket. Hun hjalp mig med mange ting, men forstod heller ikke det, jeg egentlig kom med. Mobningen og chikanen, som var eksploderet på de sociale medier. Hun forstod simpelthen ikke helt, hvad sociale medier var, og hvor meget de fylder den dag i dag. Det er den sidste hjælp, jeg har fået, og siden da har jeg faktisk haft det ret godt. Og jeg får det stadig bedre og bedre.
Jeg har selvfølgelig fået talt med mine veninder siden, og de har også sagt undskyld. Men jeg har nok aldrig rigtig følt, at folk til fulde forstod, hvor voldsomt det hele havde været for mig. Mobning er nok noget af det, der kan få en til at føle sig allermest ensom. Og derfor er det så vigtigt, at man har venner, der spørger ind til, hvordan man har det. Nogle gange skal man spørge mange gange, inden man får et svar. Men det er også vigtigt, at den, der oplever mobningen, fortæller, hvordan det føles og insisterer på at blive hørt. Det var jeg måske ikke helt god nok til. Det var rigtig svært for mig at finde en at tale med, for så snart jeg åbnede op, var det som om min historie var så grov og voldsom, at folk, der lyttede, blev helt magtesløse og derfor ikke svarede mig. Det var svært at finde den rigtige at snakke med, men det er det, man skal. Åbne stille og roligt op, lidt efter lidt, til en person, den rette person. Jeg tog mig nok ikke tid nok til at fortælle, men det har jeg gjort nu. Jeg er stadig ødelagt og krullet sammen visse steder indeni, og jeg oplever desværre stadig, at folk er ubehagelige over for mig. You don't know me, you just know my name. Bag kameraet. Der er rigtig mange, der undrer sig over, hvordan det er at have 140.000 følgere på Instagram, men det kan godt gøre mig frustreret, når det er det eneste, folk vil snakke med mig om. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, for der står jo ikke 140.000 plus mennesker inde på mit værelse. I følgere gør mig så glad. Det er et stort privilegium, at I har lyst til at følge mig. Det er jeg virkelig taknemmelig for. Det er jo jer, der har gjort alt det her muligt for mig. Men jeg tror ikke, at det er i bund og grund for mit liv og min hverdag til at være meget anderledes end andre unges. Det er jo de samme ting, der er vigtige for mig. Gode venner, familie, gode stunder, og at jeg laver ting, der giver mig glæde. Når der kommer folk hen til mig og viser glæde over endelig at have mødt mig, bliver jeg så lykkelig. Mange af jer forklarer mig, hvor meget jeg har hjulpet jer med svære episoder i jeres liv, og det gør mig uendeligt glad, at jeg rent faktisk kan nå ud til så mange og gøre en forskel. Mange siger, at de tør være sig selv og gå i det tøj, de selv kan lide, fordi de har set mig gøre det. Det er virkelig stort for mig at høre det. Hjertebanken og travlhed. Et spørgsmål, jeg også tit får, er, hvordan jeg kan nå det hele, og om jeg ikke nemt kan blive stresset, når jeg har så meget at se til, med venner, familie, YouTube, det kommercielle bagved, skole, fritid osv. Og jo, det kan jeg. Men jeg tror også bare, det handler om prioriteringer, og om at strukturere sin uge ordentligt. Jeg har prøvet at føle mig enormt stresset, men uden at lave noget. Så stresset, at jeg bare har ligget, og slet ikke har nået noget af det, jeg skulle. Og omvendt kan man have sygt travlt og storme rundt, men uden faktisk at være stresset. Familie og venner er en social ting i ens liv, som man ikke kan undgå, men heller ikke vil kunne klare sig uden. Det følger selvfølgelig bare med. Det prioriterer jeg altid. Da jeg gik i 9. klasse og havde travlt med lektier og eksamensforberedelser, blev det også helt klart prioriteret højt, da det jo skulle være med til at skabe rammerne for min videre uddannelse. Og at opdatere mine sociale medier regelmæssigt med indhold, som betyder noget for folk. Her kan jeg helt klart mærke, at jeg slet ikke har nær så meget tid til at lave gode, klassiske YouTube-videoer, som jeg havde engang. Kampagner og det kommercielle bagved tager også ekstremt meget tid. Jeg havde for eksempel bevidst ikke tjekket min mail en vinterferie for at holde ferie. Det er også vigtigt at give sig selv pauser. Men da jeg så kom tilbage, tog det mig legit 3 timer at få svaret og få styr på alt. Det er altså lang tid. Når I nu ser, at jeg for eksempel har lavet en kampagne med et firma, er det altså ikke bare lige sådan. Der er så meget arbejde bagved med godkendelsestidspunkter, on-air-tidspunkter, briefs, forsendelse af produkter osv., som tager sindssygt lang tid. Altså selve processen bag det færdiglavede stykke materiale især, har vi brugt flere uger på at forberede. Det er et job ligesom alle andre jobs, at køre en business på de sociale medier. Det er ikke bare nemt. Men jeg elsker det jo, ellers ville jeg ikke gøre det, som jeg gør. Og jeg har mange drømme om, hvad jeg også gerne vil lave af samarbejder og fede projekter. Om jeg vil kalde mig selv kendt? Ja, det er jo lige det. Det er også her, janteloven træder ind. Mange YouTubere siger, jeg vil ikke kalde mig selv kendt, men det er man jo, hvis man bliver stoppet på daglig basis, skal tage billeder med folk og skrive autografer. Folk kender dig, er lige med, du er kendt. Men den, folk tror, de kender, er jo den version, man viser på de sociale medier. Og det er jo ikke hele ens person. Mange tror, at de kender mig, men min virkelige historie har længe været privat.
indtil jeg fortæller den her. Det med at være kendt kan gøre det svært at få venner, fordi det på en måde gør det hele lidt skævt fra en start af. Det er ulige, når man mødes, fordi den ene ved alt om en anden, og den anden intet ved om den første. Det synes jeg er svært, og det gør mig ærgerlig. Jeg vil jo rigtig gerne lære folk at kende. Jeg vil virkelig ønske, at jeg kunne møde nogen, der kunne få et førstehåndsindtryk af mig, så jeg ikke skulle forholde mig til alle mulige gamle roller og bekymre mig om, hvilke rygter de nu havde hørt. Jeg ved godt, at jeg ikke er en superstjerne, eller at alle render rundt og taler om mig. Jeg tager sikkert ofte fejl. Det er også dumt, men det er svært at slippe tanken, usikkerheden i situationen med et nyt menneske, og særligt når vedkommende ofte gerne vil tale følgere, likes og karriere. Eller hvis folk hele tiden minder mig om, at jeg altså ikke er venner med dig, fordi du er YouTuber. Okay, men hvorfor behøver du så hele tiden minde mig om det? Så bliver jeg bange for, at de vil have noget af mig, i stedet for, at de bare vil mig. Det vil jeg gerne blive bedre til at takle, for det handler til dels også om min egen tvivl og mine usikkerheder. Hvordan lever man af at være influencer? Jeg tror, der er vildt mange, der er nysgerrige og undrer sig over, hvordan den her business fungerer, og hvordan vi tjener vores penge. Det tænker jeg, at jeg vil forklare nu. Jeg er så heldig allerede som 16-årig at have sat en hel business op, som egentlig bare bliver større og større, og som jeg jo for alt i verden drømmer om at kunne leve af i sidste ende, måske med eget brand eller lignende ved siden af. Jeg ved, at det her med penge kan gøres på mange forskellige måder, fra influencer til influencer, fra netværk til netværk, men jeg tjener mine penge på tre forskellige måder. Google AdSense. Det er de irriterende reklamer, der er foran alle vores videoer, ude i siden og nederst i selve videoen, når den er i gang. Vi tjener lidt hver gang en af vores seere klikker på de her annoncer, eller ser reklamen helt færdig, altså den, der kommer i starten. Kampagner, sponsorer. Samarbejder med forskellige virksomheder og brands for at fremhæve et produkt, de gerne vil have ud til den aldersgruppe, jeg og andre YouTubere er repræsentanter for. Affiliate links, aka reklamelinks. Det betyder, at hvis folk klikker på et affiliate link på din side, så tjener du på det, da det er dig, der har fået personen til at gå ind på hjemmesiden, du linker til. Nogle gange er det per klik, du tjener, andre gange er det, hvis folk køber noget på hjemmesiden igennem dit link. Der får du så en vis procentdel af købet. Jeg kunne forklare i evigheder, hvordan sådan noget fungerer, både kommercielt, positivt og negativt. Men jeg tror først, man får et rigtigt indblik i, hvordan det egentlig er, når man selv har været der og prøvet det. Der er kommet en ny markedsføringslov, som vi influencer er meget opmærksomme på. Vi skal hele tiden sørge for, at der er gennemsigtighed, så vores følgere kan se, om noget er reklame, eller hvis vi i en eller anden forbindelse har fået gaver gratis fra et PR-bureau, eller om du omtaler noget, du er blevet betalt for. Det er vigtigt, at vores følgere ikke er i tvivl om, hvad det er, de får på vores kanaler, og det synes jeg er rigtig godt. Guldtuben 2015 og 2016. Typisk mig. Hold nu op og velkommen til Typisk mig i en nødskal. To pinlige ting, som folk stadig minder mig om i dag. Vi er nødt til lige at få dem med her. I 2015, da jeg skulle modtage min allerførste pris nogensinde, snublede jeg på trappen på vej ned fra podiet. Typisk mig. Jeg havde høje hæle på, og trapperne var helt sorte, så man måtte føle sig frem til, hvor det næste trin var. Det lykkedes mig åbenbart ikke. Hele salen sagde og jeg syntes, det var så pinligt. Jeg var kun 13 år og meget ny i denne store, vilde verden, som jeg var ved at træde ind i. I 2016, da alle de tre kategorier, jeg var nomineret i, var overstået, sad jeg og slappede lidt af. Jeg havde selvfølgelig taget mine høje sko af, så mine fødder kunne få en pause, inden vi skulle videre igen. Pludselig annoncerede de en kategori, ingen havde set komme. Det var en særlig kategori, som de skulle give i samarbejde med Børns Vilkår. Jeg tænkte, nå, hvem mon får den? Men pludselig hørte jeg mit navn blive råbt op. Jeg fløj op af sædet, og i det jeg skulle til at gå op ad trapperne til scenen, tænkte jeg, at jeg jo lige skulle huske at koncentrere mig, så der ikke skete det samme som sidste år. Jeg kiggede ned og så, at jeg havde glemt at tage skoene på i forvirringen. Så jeg stod på scenen med bare fødder, lidt i chok og panik, og så fyrede jeg bare det næste af. Ja, jeg tog lige min høje hæl af, da jeg havde et uheld sidste år med trappen. Så grinede jeg lidt for at prøve at gøre det sjovt, men der var ingen, der grinede igen.
Det var så pinligt. I dag kan jeg slet ikke kigge tilbage på de to klip, da jeg synes, de er så pinlige. Men sådan noget sker der altså også rigtig ofte, når man er live hele tiden. Der er en stor forskel på at få likes, fordi man gør ting, og så på at gøre ting for at få likes. Det sidste stresser mig helt vildt. Det første er det, jeg gør. Og tak for jeres likes. Jeg elsker at fejre mærkedage med gode fester, som er lidt ud over det sædvanlige og dejlige for dem, jeg holder af. Drømme og visioner for min fremtid. Jeg er sådan et menneske, som siger, det kan jeg godt, hvis jeg har en drøm. Jeg har nok altid haft det i mig, men det har også meget med min gamle manager at gøre. Hun har haft sin helt egen og særlige måde, og den har inspireret mig og åbnet døre for mig. Jeg sagde, jeg vil gerne lave en tøjkollektion. Hun sagde, ja, fedt, så gør du det. Der var intet men, intet åh, intet du er jo kun. Hun sagde bare ja. Det er virkelig stort for mig. Jeg er også ydmyg med mine idéer, for det synes jeg egentlig, man skal være med det meste. Men det er ikke det samme, som at man ikke skal gøre det, man vil. Og det er gået op for mig, at jeg altså godt kan. Jeg håber sådan, at du enten allerede ved, at du kan, hvad du vil, eller at du snart kommer til at opdage det. Og skulle det gå galt, skulle jeg eller du fejle, så har jeg hørt, at det er det, man lærer allermest af. Så lykkes det gangen efter, bare man ikke ender med aldrig at gøre noget, fordi man er bange for, at det skal gå galt. Man kan være sikker på, at tingene ikke sker, hvis man ikke prøver. Just do what you want. Stuk, trægulve og haspede vinduer i København. Jeg har en virkelig stor drøm om at blive boende i København, når jeg flytter hjemmefra, og gerne endnu tættere på byen. Vesterbro eller Frederiksberg er drømmescenarierne. En klassisk københavnerlejlighed med stuklofte, trægulve og haspede vinduer. Jeg har også altid fået at vide, at det kan du ikke, det kan du ikke få, det er umuligt. Min meget søde veninde, som også er influencer, er den første, der nogensinde har sagt, selvfølgelig, det kan du da godt, sådan bliver det, hvis du vil det. Det elsker jeg hende for. Selvom det er mærkeligt, at man først får det bekræftet, når der er en anden, som siger det til en. Jeg gad virkelig godt flytte hjemmefra. Nu. Det kunne være noget af det sygeste, at have sit eget sted. Ikke fordi jeg ikke kan lide at være hjemme, hvor jeg bor nu. Det er bare min alder, tror jeg. Det skriger bare i mig, efter at få lov at være helt og aldeles selvstændig. Jeg glæder mig sådan til at være herre i mit eget hjem. Bo i en lækker lejlighed, indrettet den lige efter hjertets lyst og bestemme alt uden at genere andre. Jeg tror, jeg når at flytte ud, inden jeg fylder 18 år. Future fashion plans. Det er en kæmpe drøm for mig at skabe mit eget fashion brand. Det har jeg drømt om, siden jeg var et lille barn. Og når jeg bliver inviteret med til Copenhagen Fashion Week, bliver jeg bare bekræftet i, at det er sådan noget, som jeg gerne vil. Det er noget, jeg har drømt om så længe, så det er bare så vildt, at det rent faktisk kan lade sig gøre. Drømmen sker, selvom den nogle gange har virket så fjern. Det er som om, at der er meget, som falder på plads for mig i denne tid, efter alt det, jeg har været igennem. Mange af mine ældste og dybeste drømme rykker tættere på. Det, at jeg har fået muligheden for at lave denne bog også, det er virkelig stort, for det er ikke blot en fiks idé. Jeg har altid som lille siddet og skrevet små bøger, fulde af skitser og rim og fortællinger. Så forestillede jeg mig for eksempel, at jeg levede ude i en skov sammen med en hest, og så opstod historien derfra. Det var også derigennem min lyst til at udtrykke sig igennem lyrik kom. Min store drøm. At udgive en bog en skønne dag, og nu er det virkelighed. I det hele taget alt, som er kreativt, drømmer jeg om. I de mindre klasser, da vi skulle ud på diverse kunstmuseer og være en hel dag, synes de fleste andre elever, at det var enormt kedeligt. Det forstod jeg ikke. Jeg synes, det var sindssygt spændende. Især det, som ingen mening gav. Men mine drømme er ikke bare at være kreativ. Det er altid en del af dem, at jeg ligesom vil have tingene sendt afsted ud i verden. Du ved, jeg vil i kontakt, jeg vil skabe, jeg vil udgive, jeg vil sælge. Jeg startede med at sælge mine malerier i en alder af 13 år til følgere, men også bare helt normale voksne mennesker, som interesserede sig for kunst og kunne lide mine værker. Det går stærkt for tiden, og jeg prøver at nyde det så meget som overhovedet muligt. Drømmen om at designe tøj, drømmen om at udgive en bog, drømmen om at begynde at sælge min kunst er allerede gået i opfyldelse. Og det er, fordi jeg har sagt til mig selv, at jeg godt kan.
Jeg har troet på mig selv, selvom der har været mange derude, der slet ikke har troet på mig. Jeg er bare realistisk, har folk sagt. Men hvad er definitionen af realistisk, hvis man har en drøm? Fuck realisme. Du kan muligvis ikke få lige, hvad du vil, men du er nødt til at tro på det. Du kan trigge din hjerne til så mange ting, bare ved i første omgang at bilde dig selv ind, at du sagtens kan. Og ja, ud over alt det her, er jeg jo blevet en succesfuld social media influencer, og det har jeg kæmpet så meget for, at jeg er virkelig stolt over, at det lykkedes mig. Fordi jeg oprigtigt kan lide det, jeg laver, og ikke bare jagter penge, anerkendelse og likes. Og ja, så handler det også om ikke at give op i sidste ende. Hvorfor vente, til du har en vis alder, hvis du har evnen, lysten og tankegangen til det, du vil nu? Alle er forskellige, og alle vokser i hver sit tempo indenfra og ud. Folk har så meget at sige, men i sidste ende, lyt indad, det er kun dig, der ved det. Der vil altid være dem, der ikke tror på dig, så du skal tro på dig selv og sørge for at make your mark. Jeg synes, at folk skal respektere og vise omsorg for hinanden og for alle mennesker, uanset køn, hudfarve og seksualitet. Homoseksuelle, transgender og alle de vildt mange udgaver af smukke, dejlige mennesker, som ikke lige følger normen, de beriger jo verden. Man må have lukket øjne for ikke at kunne se det. Don't hate. Det er smukt, at vi er forskellige. Det er smukt, at man kan forelske sig i et andet menneske, uanset køn, farve, politisk identitet og whatever. Forelske sig i sjælen. Det unikke, der ligger bag personligheden. Love is love. Ligegyldigt hvad. Al kunst er forskellig. Og det samme med human bodies. Bodies are art. Om at rejse sig fra støvet. På et tidspunkt var det sådan, at jeg i lang tid havde gået og været rigtig nede. Det var som om, at jeg var ked af det og trist hele tiden. Jeg har døjet meget med angst, depression og stress efter de hårde oplevelser med mobning og chikane, og det dukker desværre op igen i ny og næ. En søndag aften i kedelige januar måned fik jeg en tanke. Det var en aften, hvor jeg sad og kiggede ud af mit vindue og seriøst ikke kunne se andet end mørke. Jeg tænkte først på, at ugen og dagene, der gik, bare var en rutine, som var besværlig og udmattende. Men så kom tanken. Livet er, hvad du selv gør det til. Og det er jo fuldstændig rigtigt. Det kan jeg stadig mærke. Den næste morgen, aka 6:30 mandag morgen, satte jeg god dag med Casey på og gav mig til at danse, mens jeg sang med. Og siden da har jeg mest følt mig glad. Jeg tænkte, yay, en god start på en ny god uge. Siden den morgen har jeg virkelig, virkelig haft det bedre og været meget gladere. Jeg prøver aktivt at tænke positivt på mange ting. Hvad var der lige positivt ved januar måned? Man kan have dejlige, store sweaters på, krybe under dynen med gode Netflix-serier. Man har en god undskyldning for at drikke varm kakao og tusind andre flere ting, man kan komme på. I stedet for at gå ud med sine venner, kan man tage en tur i biografen. Den tradition har min årgang og jeg, når vi når de kolde måneder. Hver gang der kommer en ny gyser ud, mødes vi ude foran biografen og tager ind og ser den sammen. Det er super hyggeligt, og alle er velkomne. Jeg prøver bare at være glad, og at være sammen med mennesker, der gør mig glad. Jeg gør mit bedste for at fjerne de manipulerede og deprimerede tanker, der kan ramme ud af det blå, når som helst på døgnet. Den eneste medicin imod det, er at tænke sig væk fra det. Det var det, jeg gjorde. Tak. Jeg vil gerne sige tak for, at du har taget dig tid til at læse min bog. Det betyder utrolig meget for mig. Jeg håber, du har fået det indblik i mit liv, i hvordan det er at være ung generelt, men også at være ung i mediebranchen med den charmerende og mindre charmerende sider. Og så håber jeg, at det gav mening at læse om, hvor voldsomt det har været for mig at være igennem den shitstorm, jeg har været udsat for. Det er meget sårbart for mig, og jeg er uendeligt taknemmelig over, at jeg kan komme ud med det på den her måde, for det føler jeg var den rigtige. Jeg håber også, at bogen har været ren inspiration for dig, og at du har nydt mine fotografier, tegninger, citater, sætninger og generelt bare hele mit mindset. At du har fundet inspiration til at være mere dig selv og gøre mere af det, som gør dig glad. De allerstørste kram og knus herfra. Louise Madsen, a.k.a. Bare Lou. Nu kender du Lou.
Hey guys. Louise fra 2023 vil bare lige tjekke ind her og sige tusind tak, fordi at I har lyttet til min lydbog. Lydbogen er jo skrevet af mig i 2018, og ideen kom i 2017. Det vil sige, det var dengang, jeg var 15-16 år. Bogen her er altså 5-4 år gammel, og det kunne jeg også godt høre, da jeg skulle indtale den. Nogle af de ting, jeg skriver, vil jeg beskrive på en anden måde den dag i dag. Med det sagt, så er min historie 100% rigtig og direkte fra hjertet. Det har været meget specielt for mig at skrive den her bog, og jeg ved, jeg har fået rigtig god feedback på den. Så nu kommer den jo på et helt andet medie, som jo er YouTube. Og alle kan altså let tilgængeligt bare gå ind og lytte til den nu. Jeg håber måske, at du fik noget ud af at lytte til den, og måske så nogle af mine illustrationer og tegninger og citater her undervejs. Jeg er jo 21 år den dag i dag, og der er sket rigtig mange ting siden. Det var især sjovt at læse det med mine drømme og visioner op, fordi at, når jeg sidder og beskriver, at jeg gerne vil bo på Vesterbro, og det er det, jeg gør lige nu. Jeg føler lidt, at jeg igennem mit liv og igennem den her bog har manifesteret mig til nogle ting, der rent faktisk er gået i opfyldelse. Den dag i dag, der har jeg det virkelig, virkelig godt, og jeg drømmer om at udgive endnu en bog. Altså en opfølgning på alle de år efter Untitled udkom. Der er nemlig sket rigtig mange ting, som vil give rigtig god mening at samle i en bog, men det må vi se til den tid. Jeg skal bare lige finde et forlag, som er med på ideen. Så tusind tak, fordi I lyttede med, og al kærlighed til jer. Vi ses på næste mandag.